er du klar? Ja, for helvede. Det kaster os ud i det. Yes. Lad os se en gang. I dag skal vi I dag der er det afsnit nummer 171, øh, vi to laver sammen på nu. Hold da. Vi nærmer os simpelthen de 200 afsnit. Det er jo så 171 timer, det vil sige, med alt det der ude nu, der kan man sidde i omkring, du kan sidde snart 10 dage i streg, 10 døgn i stregen, så kan du bare høre den dyriske time ud i et. Skal man også Det er ikke, at... ikke noget, jeg vil anbefale nogen at gøre lige. Arh, lige med det samme. Man, Hold Man er lidt træt i man. man bliver måske også lidt tørstig og sådan undervejs. Øhm, vi skal i dag, der har vi et rigtigt øh, katastrofeprogram. Der er nemlig en masse katastrofer, der står og banker på. Åbenbart en masse forskere, der øh, er ude og klage om, at det hele er ved at gå galt. Og det kommer vi så til at snakke lidt om. Det første, den første nyhed, den handler mest om øh, klimakrisen. Mm -hmm. Den næste øh, nyhed, den handler mere om biodiversitetskrisen, for der er nemlig kommet det, der hedder Living Planet Index. Så det mm. kom sidste gang i 2022, og nu er det kommet igen her i 2024, og der er sket nogle ting, som vi lige skal snakke om. Så skal vi en tur til Nepal, for der skal der da love for, at de har fået noget regn. Og øh, jeg føler lidt, at øh, vi hører meget om regnskyld, og i Europa, selvfølgelig. Pænt mm. tæt på jo. Øhm, og når der er noget i USA. Men jeg synes lidt, at der er nogle steder, hvor det ikke bliver dækket nok. Så der øh, går vi selvfølgelig forrest. Fordi vi som er altid. Til, Sådan vi er på Vi er de relevanteste, de ambitiøseste <løst> og de forreste. Og øhm, her går vi også forrest og gør det, som ingen andre medier i Danmark gør. Og dækker det her. Yeah. Så kommer der hurtige nyheder. Mm. I dag der er der fire hurtige nyheder. Uh. Så kommer der <laughs> ikke ugens fejl, fordi... Nej, at, der er ikke nogen. Nej, ikke noget forkert. Så kommer der en quiz. Ja. Den bliver måske lidt svær i den her uge, eller lidt nem, jeg ved det ikke rigtigt. Det er fordi, at den er, den er lidt kommet på opfordring af nogle af vores lyttere. Okay. Man kan godt blive sådan lidt. Oh. Er det dyr, du kender? Ja, sådan lidt, måske. Jeg tror, der er snakket med min familie af ja, der Et eller andet. Giver det mening? Eller er det omvendt? Øh, okay, det er... Ja. Der er ja. sket meget der. Ja, vi hører, når vi kommer til det. Helt sikkert. Det er svært. Det er let. Uh, ved du, hvad det er? Ja, yeah. måske. Nej, kender den ved jeg ikke rigtigt. Er det dyr? Er det en art? Er det overhovedet sådan? Er det en Pff, Jeg ved det ikke. Uh, findes den? Der er jeg lagt op til ugens fejl i hvert fald i Så du hørte det fra Bondos på en mund. Uh, og så kommer der spørgsmål fra lytterne. Mm. Det er en spørgsmål fra Rose, det andet fra Lasse. Og det øhm, begge spørgsmål kan jeg om, at der er allerede... Til det ene, der kommer der et svar, som er en udsættelse, og til det andet, der kommer der et svar, som er vævne. MBK. Mm -hmm. Du sidder her med en, du sidder med en kasket på, du sidder med en uldtrøje på. Du ligner en mand, der er klædt til efterårsværd. Ja, det er jeg fandme også. Det er godt nok begyndt at blive. Men det er efterårslækker til gengæld, ikke? Altså, der er høj sol og klar himmel og det hele. Så det er jo, det er jo lidt lækkert efterårsværd. Jeg kan godt det. Det er min yndlingsårstid. Har du været i skoven endnu? meget mere pynter på og tage i den snart. Måske også i sommerhus snart også, så øh, jeg glæder jeg mig sgu til ned og er, fedt rundt. Og, ja. Jeg synes, ja. det er så lækkert, når det er sådan et crisp, og det er så flot ud. Mm. Sommerhus, hvor Er det sådan, skal vi lidt nordpå eller lidt sydpå på? Eller? Syd. Okay. Så lidt, lidt, lidt nord for Lolland. Nogle af de små øer der, der ligger en. Uh, hvor lækkert. Sommerhus der, som vi skal ned i. Det bliver ikke dumt. Uh, sådan en uh, kombucha her, den smager godt nok lidt uh, funky, hva'? Er du ikke til den? Jo, men jeg tror bare ikke helt... Jeg, jeg, tror aldrig, jeg forventer mig til smagen af kombucha. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg skal spætte det ud, eller det er eller hvad fanden det er. Det er det sådan lidt mm. Hvordan går det med dig? Det går sgu meget godt. Vi har jo, øh, vi har jo lige overstået et, øh, et godt event inde i øh, hvad er det? Absalon. Oui. Ja, og det gik jo let. Der var noget med nogle computer og noget med nogle ting, der ikke virkede og sådan noget. Men vi, øh, vi kom fint igennem det. Der er altså noget med teknikken, der altid skal drille. Jeg forstår det ikke helt. Det, det burde er... bare spille. Ja, det, er... det er... Det samme, man gør hver gang. Det er det samme stik, og det er det samme, det er det samme, type computer, der bliver sat til. Det virker... Altså, hvis jeg kommer ud og skal slutte noget til, og det virker i første forsøg, så bliver jeg sådan helt... Øh, <laughs> hvad, fanden er catch? Her? Ja, hvad fanden skal der her? <laughs> hvad for noget? Okay, og det er... Ja, man får det altid til at virke, næsten. Ja, øh, det kræver lidt. Ja. Nå, hvad med dig? Hvordan har du det? Ja, det er sgu meget godt, synes jeg. Er der noget nyt at rapportere? Puh, er der noget nyt? Lad mig se gang? Øh, bum, bum, bum. Nej, ikke rigtigt. Jo, oh, jeg sige, der sker en lille smule på køkkenfronten. Hvad er du begyndt dig ud i? Mit gastronomiske univers, det er... Øh, har det udvidet sig? Ja, det, og det har jo aldrig været en statisk størrelse. Er der er jo nogen, der gerne vil have en slags fordom om Alexander Holm. Mm. <laughs> Bare, det er det ikke. Jeg har tre retter, han laver, det det der kan du altså godt, du kan smide nul bag på. Mm -hmm. og nogle af dem altså bare ikke begyndt at lave endnu, nej, men nej. det kommer. Der er ambitioner her, ikke? Ja. Og øhm, jamen, jeg, kan, jeg, jeg, pynser på i aften, for eksempel, at lave kushiri. Har du nogensinde lavet det? Nej, det ved jeg ikke, hvad jeg er. Fortæl mig om det. Jamen, det er en ret, vist nok, øh, jeg ved ikke, om den er fra et eller andet mellemøstligt land. Den er med øh, linser og med øh, ris, og så med rigtig meget krydderier. Ja. Altså, vi snakker muskatnød. Salt og peber. Og... Præcis. Fuld smæk på. Vi snakker rigtig meget kanel. Vi snakker muskatnød. Vi snakker øh, peber, men spiseski fuld. Mm. Øh, og så sådan en spicy tomat sauce. det men lyder lækkert. Ja, jeg fik den første gang der for nogle år siden, hvor jeg kiggede på det og var sådan, Øh, det der det ligner sådan, ikke tørt ud. Det er bare sådan noget ris og linser og lidt af sådan nogle små, underlige, korte, spaghetti-lignende ting. Og øh, tomat, og tekst. Øh, hvor ser den nærligt ud. Og det smager bare fucking godt. Oh, det er øh, jeg ved ikke, det er en af de der retter Det er ligesom ris og bønder Hvor sådan Det burde ikke være lækkert Men det kan det være mm -hmm. Så øh, Den pynser jeg okay. lidt på for tiden. Ja, ja. ja Så jeg det begynd... kan jeg godt forstå Jeg er begyndt at lave sådan noget chiliolie også Med rigtig meget tomatberet og alting og Nå ja, morgen. det fortalte du godt om På grund af nogle og Din mor, hun havde øh, stået for Præcis Sådan noget habanero Bare uden at de er stærke Fuck, det smager godt Det er sådan noget, man kan bruge på alt Altså sådan et glas der Hold nu kæft På ikke og æm... alt muligt lækkert jeg elsker det, det er sådan rigtigt, den her årstid, at så simmerater, og så lave simmerretter, og så lidt glas rødvin på siden. alkoholfri ja, ja, for ja. hvis man er til det. Hvis man er til det. Jeg kører sgu også en suppe i aften. Det er jeg lagt på skemaet. Hvad for en suppe snakker vi? Jeg ved det faktisk ikke endnu. En rigtig efterårssuppe. Det kunne godt gå hen og blive en øh, helt klassisk kartoffelpåresuppe. Den bliver man bare sådan lidt... Hey. Ja. Det er sådan meget forret. Eller er være med at lave klar suppe. Nej, klar suppe kan sgu også godt være lækkert. Nej. Ah, okay. okay. Ah, det gider jeg ikke om det kan jeg altså ikke. Det gider jeg. Nå, skal vi snakke om, hvordan hele verden brænder? Ja, <laughs> Puh, ja. Her den 8. oktober, der udkom der et, øh, det man vil kalde et videnskabeligt paper, altså en øh, videnskabelig artikel, mm -hmm. i et øh, tidsskrift, der hedder Bioscience. Og øh, titlen på det her, øh, den her artikel, det var The 2024 State of the Climate Report. Perilous Times on Planet Earth. Og den her artikel, den starter så med følgende, og nu kommer det her stadig på engelsk. We are on the brink of an irreversible climate disaster. This is a global emergency beyond any doubt. Much of the very fabric of life on Earth is imperiled. We are stepping into a critical and unpredictable new phase of the climate crisis. Mm -hmm. Og hold nu kæft, Bondo, prøv lige at overveje. Det her, det er altså ikke et debatindlæg, det er ikke en Nej. eller anden artikel i en, en avis, det er ikke The Guardian, det er ikke øh, New York Times, det er ikke politikken selvfølgelig, for der vil ikke skrive på en. Det her, det er altså et videnskabeligt paper, der starter med det her, og det er ikke en eller anden lille, et eller andet småt tidsskrift med en impactfaktor factor på under en. Det her, det er altså... Øh, det er det de helt store... Det er et rimelig stort et. Det har, jeg tror, de har en impact factor på uh, mellem 7 og 8. Det er ikke et sted, man bare lige for udgiver en videnskabelig artikel. Øh, det har været igennem et, øh, ja, for snævert øh, peer review, det her. Det er altså ret sygt. Når det er... Øh, når det er så, øh, hvad det hedder, malende ord, de ligesom bruger op i, øh, hvad det hedder, headeren, eller hvad man siger, ikke? Mm. Det har vi jo snakket om før. Det er altså ikke, det er ikke noget, du bare får lov til. Du skal ligesom have bevæggrunden for at kunne, for at kunne sige det, ikke? Jo, du skal kunne sige, at det her det er objektivt. Ja. Det ikke er ikke meningsstof. Ja. Det er bare sådan, det er. Mm -hmm. Det er ret sygt, at det er sådan her, det er. Ja, ja altså jeg har, prøvet, jeg har prøvet at læse lidt i den her artikel, ikke? og jeg, det, den, den, dækker over en masse forskellige ting. Ikke? Den, øh, den dækker over øh, menneskers impact, ikke? Mm. Og så er det noget med energi, og det er noget med nogle skove, og det er øh, hvad der hedder drivhusudledninger, og det er have, og det er is, og det er climate impact, og ekstrem vejr, og det er en eller andet Og vi snakkede om det sidste, uge, især det her med ekstrem vejr. Ja. Hvordan det ligesom hvad der hedder, påvirker menneskeheden. Sådan et paper som det, altså det er jo en ordentlig mundfuld, når du kigger på. Øh klimakrisen. Det er lidt som ligesom biodiversitetskrisen. De er meget, meget store. De er kæmpe store bånd. Mm. Det er jo sådan, de er jo globale, og det er jo ikke bare sådan noget, ah, det, er, det her, det er kun biologi, eller det her, det er kun øh, geofysik. Det er jo også, det jo sygt meget at gøre med alt muligt socioøkonomisk, mm. og mennesker, antropologi, og alle sådan nogle ting, ikke? Men helt kort, så det, de kommer ind på i det her paper, der først de identificerer jo ligesom, hvad er det, der gør, at det hele det går så meget i lort. Mm. Og det første og største og dummeste, vi overhovedet gør med klimaet, det er, at der er tre ting, vi brænder af hele tiden. Mm. Vi bliver olie. Bare, ja, <laughs> olie, kul og gas. Vi bliver bare ved, mm. og ved, og ved, og ved, og vi brænder mere og mere af. Og det er ikke noget med, og vi ved godt, at det er, når du gør det, når du brænder de her ting af, så kommer der jo CO2 ud i atmosfæren. Mm. så kommer der et tykkere tykkere lag, eller der kommer mere og mere CO2 i atmosfæren, og så når der kommer energi ind fra solen, så kan det ikke smutte igen det her energi, og energien det er så varme i det her tilfælde. Mm. Så det bare var vi bliver bare ved med at varme det mere og mere op, og vi kan måle på temperaturerne. Ja, det passer sgu meget godt med at øh, den her mængde CO2, den her temperaturstigning, det går i præcis den retning som alle øh, naturlovene, eller alle øh, fysikens love foreskriver. Ja. Der er ikke nogen der er overrasket. Vi er mere bare sådan skal, vi skal stoppe nu. Mm. Nå, så stop nu. Det her det bliver alt, alt, alt for varmt. Det er et, øh, det, det er et kæmpe, kæmpe, kæmpe stort selvmål. For vi kommer over. Vi skal jo også bo her. Vi kan jo ikke bare flytte til Mars. Eller sådan. Det er jo Elon Musk, der har fået den idé. Og, han er og ikke lige og for... terraform. Præcis. Det er, sådan, det er virkelig, virkelig ikke smart, vel? Jeg har et lille rant, du. Ja. Og Lad prøve, mig høre. For jeg har luret lidt på dig. Der er noget, der undrer mig. Mm. <clears throat> det her med, vi, der kommer ikke flere advarsler nu. Altså i 2020 der kom der der var der 11.258 klimaforskere der gik sammen i et altså hed til uset stort kæmpestort, øhm, en udmelding hvor de kommer sammen, og så siger de nu er det nu det, her, det er en klimakatastrofe vi er nødt til at handle nu det er bare sådan en kæmpe kæmpe samling af forskere på at overveje den mailtråd, altså hvor mange der skulle se se stakels sekretær på nu stakels sekretær hvis jeg skal have koordineret møder, og der skal være fire personer til det, så mm. er jeg allerede sådan, huha, der er nogle datorer, der skal holdes åbent. Det er det meget svært. Hvis du skal have 11.258 klimaforskere til at være enige om én ting, og det er, at der er en klimakatastrofe, det er meget, meget svært. Og så skal der være en, lad os bare kalde det et rimelig solid, konsensus <laughs> Der er fandme også mange, der skal være enige på tværs af deres felter, ikke? Jo, helt sygt. Og når man siger klimaforskere, så spænder det jo, alt muligt. Det er jo nogen, der har med Helt klima til John. Bjørn Lomborg. John Lomborg. Bjørn Lomborg var så ikke med på det, <laughs> nah, okay. for han ved bedre. Han har sit helt eget. Han sidder jo bare med 25 mennesker over i Nordjylland, ikke? og sidder hygger sig. Han, øh, jo, han er en meget, meget, meget mand. Ja. Han sidder der og kan se, at alle andre tager fejl. Helt alene. Det er en meget unik ting. <laughs> han må have noget i fibernet, som ingen andre har. Øhm, der bliver varmere. Mm -hmm. Sidste år, det, ved jeg, det dækkede vi jo også lidt. Der snakkede vi om, at det er det varmeste år, der nogensinde er målt. Mm. Øh, det var det også indtil i år. Nu er i år, altså fra, nu er man så temperatur, man har kigget fra, hvis du kigger fra januar, og så frem til, ja det er jo så, man lavede det i september, så kigger man på det, analyserede helt lort og kunne mm. se sådan, yep, der er, der er det varmere end sidste år. Det går ikke og, godt. Ja, og det kommer til at blive varmere end nu, øh, så vi slår rekord, måske der bliver slået rekord igen næste år også. Den er jo også rimelig i Leverdsland, mm. ikke? Så er der det med de planetære grænser. De der ni grænser, som er defineret af Stockholm Resilience Center og Kevin Richardson. Tidligere gæst. Ja. Øhm, og der er jo de der ni grænser, og dem skal vi helst holde os indenfor, fordi ellers så øh, de rammer, som vi har udviklet vores civilisation indenfor, de begynder at skride ud. Det er jo det, man kalder øh, Holocenen de sidste mm. 10.000 år. Det er der, hvor vi har lavet fucking alt på nu. Det er der, den, alt det gode. Der... Ja. Alt fra iPhones til sofaer. Yes, de er opstået der. Der har været optimale <laughs> betingelser for at lave iPhones, sofaer, bølgeren, bagetten, sinne, banæssauce, hollandsk Alexander Holms, pizzabrødet, blå opfølger, tortillas, quesadillas, Alexander Holms bøndestuning fik jeg sagt det? Ja, ja. Jo, jo Det er jo en hjørnesten i civilisationen. Din pasta på oh, Det er ja. opstået i Holocenen. Der har været optimale betingelser for, at vi kunne udvikle vores civilisation. Yep. Hvis vi... Den her Holocene, den er ligesom... Den, den kan kun, den har, de kår, der har været der, dem kan man ligesom definere inden for de her ni planetære grænser. Sådan noget med, for eksempel, biodiversitet. Hvor meget, hvor høj er biodiversiteten? Øh, det er noget med temperaturstigninger, hvor varmt er det? Det er noget med havforsyring, det er noget med forurening, det er noget med den og den. Mm. Og nu kan vi se, at seks ud af ni af de her planetære grænser, de er overskrevet. Ja. Det, er, det er et kæmpe red light. Øh, der kommer, som vi dækkede i sidste uge, orkaner, cykloner, tyfoner, altså alt, hvor det blæser rigtig meget. Mm. Det er så til. Ja. USA at blive blæst fuldstændig smadret. Jamen har du set det der med, at den orkan, der er der over, at lige hen over Florida nærmest, der går den i sådan et 8-tal rundt om sig selv og bare rammer Florida flere gange. Så den bevæger sig ud over vand, ja. og så øh, aftager den, og så bevæger den sig tilbage mod land, og så mm. tiltager den, så den går sådan når den rammer der så den er den næsten altid på 5 eller 6 på den der skala, som vi snakkede om i sidste uge. Ja. Og så når den rammer vandet, så bliver den lige sådan 3, og så vender den om og tænker, at vi tager sgu lige en gang til. Åh, oh, det er tageligt. Ligesom. Jeg tror, at den rammer sådan noget 3 eller fire gange den samme kan. Det er ret sindssygt. Wow, det er lort. Ja. Det må være rigtig nederen. Det må være rigtig nederen. Bare vente på toren. Ja, og bare se at den komme tilbage. <laughs> ligesom, at man skulle se en dårlig film igen. <laughs> Ej. Ej. Ja, det er jo hørt. til Joker, den skulle være dårlig nu, hvor vi snakker om dårlig film. Jeg har set den. Okay. Og jeg kan bekræfte, at den er altså med mindre, med mindre, ja. at man er glad for musicals. Ja. Det er jo ikke engang rigtig musical, har jeg hørt. Nej, på Is, ish. Den er ret musicalet. Okay. Der er meget sang. For meget. Ja. Story for another time. Ja, det er godt. <laughs> Nej. Det er ærgerligt. Hvem var det? Jeg ved ikke, hvem det var, der sagde det. Var det dig, der sagde det med sådan... Tænk, hvis det var Batman. Mm. Og den næste Batman-film, det lige pludselig var en musical. Ja. Hvad de laver. Det giver måske god mening ind i hans lidt mærkelige hoved, eller et eller andet. Altså, fordi der var jo det der i et eller andet spoiler alert, mm. med at, du ved, så var der nogle scener, der ikke helt var rigtige. Eller ja, eller ja, ja, ja. Og hvis han nu skulle genkalde tidligere scener på en eller anden måde, eller ting, der er sket i hans liv, eller ja. han forestillede sig på en eller anden måde, at det var en musical, men det i virkeligheden ikke var en musical, ja. så kunne jeg se, at det gav mening. Men ja. som jeg, så vidt jeg kan forstå, så er det jo bare sådan... Det er lidt som om, at man har taget sådan en uh, biopic omkring et band, og så har du bare kastet en masse sange ind, og så mm. har man været sådan, Nå, okay, nu, nu skal vi vel høre på Bohemian Rhapsody, eller et eller andet midt ind ja. i en eller anden kort scene, eller sådan noget. Ja, det, er, uh, det fungerer ikke rigtigt, ah, okay. men det giver mening. Nå, okay. Men det er, sådan, det er, bare, <laughs> det er bare dårligt. Ja, men det er jo hver sin smag, jeg synes bare, jeg sådan... Pff, du deler jeg. den med ret mange andre, kan jeg så fortælle dig. Gør jeg det? Ja, der er ret mange, der synes, den er dårlig. Jeg tror, jeg synes, den var dårlig først. Ja, <laughs> okay. Nå, for Florida uh, verden er ved at gå under til Joker til, tilbage igen. Er du klar? Ja, jeg er jeg er klar. du med mig? Ja, ja. Du har nu sikkert set, ja. øh, Klimaflygtning. Mm. Der kommer ekstremt mange mm. af dem. Der kommer højst sandsynligt på et tidspunkt, hvis vi fortsætter sådan her, kommer der også til at være klimaflygtning fra, i Danmark. Jamen, vi snakkede da også om det internt i Europa, at der, da jeg var på tage, i Taormina og bla bla bla, ikke, på mm. Sicilien og sådan noget, ikke? Ja. altså den er jo kvart i, at du bare er nødt til at evakuere hele øen. Ja, I, Sicilien er ved at blive til nørken. Ja. Der, og Danmark, altså Danmark, den gennemsnitlige elevation i Danmark, altså gennemsnitshøjden i det danske land, er 34 meter. Mm. <laughs> vi har ikke andet end kyst. Nej. Hvis der kommer stormflod og forhøjet vandstand, ah kæft, vi er dårligt udstyret til det. Det gør vi har lidt det, Holmen. Så er København sikret. Ej, ah, ja, det er rigtigt. Er selvfølgelig, vi har det, ja. ja. Vi beskytter lige resten af København <laughs> med boligområde. Ja, genialt. Ja, det Så er det, mand. Kæft, det kender jeg ikke. Uh, Amazonas er måske ved at kollapse. Det er jo det, man ved ikke rigtigt, men det er måske et meget tidspunkt at være øh, forsigtig på. Mm -hmm. Der er rigtig, rigtig, rigtig meget af øh, det her koral, coral bleaching, altså øh, koraller, der dør. Og det er Æh, en forsyring af havene, når vandet bliver varmere? Så, eller, ja. Det er det, der er, når vandet bliver... Når der kommer rigtig meget CO2, mm. så vil noget af det det vil også gå ind i, det vil lave en kemisk reaktion med vandet, hvor det bliver til bikarbonat, ja. og det er surt, så øh, pH'en i vandet den bliver, bliver mere surt, det vil sige, at pH'en i vandet falder. Øhm, og Det vil gøre, at alle de skalbærende organismer dernede, tænk på sådan noget som krabber og rejer og øh, blæksprutter med deres skaller alt mm. der ligesom er sig, det vil sige ekstremt meget liv dernede, ja. de bliver lidt bløde, og de fungerer dårligt, de mister fitness, ja. og det vil skubbe sygt meget til at have. Det er derfor, man har sat det ind som en plante til at grænse, fordi det er fucking vigtigt. Mm. Øhm, men når, der, når, når vandet bliver varmt, øh, så er der også koraller, som stresser. Mm. Og når koraller, koraller er jo dyr, man tror det ikke, det ligner jo sådan en blanding mellem sten og planter. Ja. Men det er dyr, fordi de har et lavested og sådan. Det er en helt anden snak. Men øh, de sidder i symbiose med nogle koraller eller nogle øh, alger, som mm. hedder sowsantaller. Du siger det hele tiden. Jeg har dig sige Du siger det hver gang. Ja, det er nærmest din, det sådan en hilsen. Hvad så? Solcenter, har jeg haft en god dag? Når koraller de stresser, så skyder de de her solcenter ud af sig, og så lige pludselig, så kan de ikke indgå i en symbiose med dem mere, mm. hvor der jo ellers er alger, som sidder i korallerne og laver fotosyntese, fordi det kan alger, så laver, mm. giver, de, giver de sukkerstoffer til korallerne, som så beskytter dem, bla, bla, bla. Det sker ikke, øh, fordi korallerne, de dør, og de dør i fuldstændig, fuldstændig uset tempo mm. nu. Øhm, så det hele er totalt sådan, altså planetær grænser, der varmere og varmere. Alle klimaforskere, der står og siger, fuck, nu står der. er forskere, der bliver demonstranter nu. Med, nu tænker jeg på... Det er, fordi de ikke kan holde sig tilbage længere. Fordi det er afmagt. Det, nu tænker jeg på Scientist Rebellion her, ikke? Mm. Altså, hvor de kommer ud og siger sådan, prøv her, I bliver nødt til at lytte. Vi kigger ind i, at det her, det går fuldstændig galt, hvis vi mm. gør noget. Og så er der politikere, der er sådan, Ja, arbejdspladsen? Hvad med øh, en lille second opinion på det der? Uh. Eller skal vi ikke lige høre en gang, hvad de siger hos Dansk Industri? Mm -hmm. Hvornår Hvor nu Portland så slemt, at de jo ikke... <laughs> vi slet ikke, Aalborg Portland, de har investeret en masse penge i carbon capture and storage. Det er et lidt et dårligt tidspunkt for den grønne trepart, at den her den kommer ud, når man agter at gøre det dårligere end tidligere aftaler, ikke? Jo, det må man sige. Det passer. Alt det timing for den grønne trepart er ekstremt dårligt. Der er ikke nogen, der lige har været inde på Jeppe Bruges og så siger sådan, hey, det kunne godt være, at vi lige skulle have du ved, syv af de der personer ud af, eller syv af de der organisationer ud af vores grønne trepart. Og så bare lige, du ved, sætte på forsker ind eller et eller andet. Kætterisk. Det er kætterisk. Jeg forstår til, man gider at så mange penge, altså fra den danske stats side ned i uddannelse og forskningsinstitutter og det ene andet, hvis du gider at lytte til dem. Yeah. Det er totalt åndssvagt. Men de skal jo også mere og mere fra af pengene penge til ja, ja. universiteterne. Det er skønt. Så skal man søge private midler i stedet for, ikke? Mm. Øhm, og det er jo, så er der jo lige pludselig noget forskning, hvor det kan være svært at lave, fordi at hvem vil give penge til det, hvis det er super kritisk? Ja. Så øh, den har de luret, bare roligt. Ja, det <laughs> der er roligt, det er, det er den er jeg styr på. Men øhm, ja, der kommer ikke rigtig flere advarsler nu, det tror jeg ikke. Jeg tror, det næste, der kommer, og som allerede er begyndt at komme, det er alt det, som der er blevet advaret op. Hvad tænker du? Altså, nu, nu får vi syn for sagen, rigtigt? Ja, det er som det er bare klimakris i, som bare... Fuld flor. Accelererer, ja. ja. Og det er jo så, det er der, hvor jeg tænker, <clears throat> hvad med, altså, hvor, der kommer ikke flere advarsler nu. Hvad skal der til for, at politikerne så lytter? For, hvis vi kigger på Danmark, ikke? Mm -hmm. nu er der blevet sat den her, nu treparten byder ind med den her klimaafgift på landbruget. Og den er så lav, at den får klimaaktivister til at sulte stræk. Mm. For første gang nogensinde. Ja. der er ikke nogen traktordemonstrationer. Nej, nej. Altså, hvis der er nogen, der skal demonstrere, så skal det vel være dem, der skal reguleres. Ja. Hvis de sidder og tænker, det er så fint. Så sig og hygger. Ja, så har man altså... Øh, så er det ikke godt nok. Mm. Jeg siger ikke, at, der skal, at vi gerne vil se traktordemonstrationer. Jeg siger, at vi ikke har lyst til at se sultestrækkende klimaaktivister. Mm. Det er et rigtig dårligt tegn. Tror du, at man har været så bange for alt det, der skete i hvad der Frankrig, og var det også del af Belgien eller et eller andet, ja, øh, med traktordemonstrationer? Tror du, det er det, man er så pissehammerende bange for, at man lige pludselig har en McDonald's, der bliver fyldt med... Jeg tror, man er bange for, at landbrugslobbyen lige pludselig øh, begynder at udøve deres magt, mm. og vil bruge det til at tage noget magt fra regeringen, ja. fra regeringspartierne. Jeg ved, altså hvis du kigger på Venstre, Venstre og var det er det samme. Ja. Øh, jo rigere landbruget bliver, jo flere penge får Venstre. Mm. Så det er bare guldkallen, no. Moderaterne? Who knows? Det er sikkert det samme. Og socialdemokratiet vil altid lægge sig der, hvor der er mest magt. Mm. Landbrug og Fødevare har ekstraordinært meget magt. Mm. Socialdemokratiet er... Jeg har hørt partispartienten sige... At det er, det er et en magtparti. Magt, magt, øh, magt er, er altså jeg har hørt et sige, at det er mere en metode, end det egentlig er en politisk overbevisning. Ja. Det handler bare om at komme så tæt på magten som muligt, og så bruge den til ligesom at have nogle lidt løst definerede øh, principper, som mm. man så kan agere på. Ja, fordi det er faktisk noget, der har slået mig her på det seneste, ikke? og jeg tror aldrig nogensinde, at jeg har lagt mærke til det i så høj grad, som jeg gør lige nu med hensyn til socialdemokratiet. Det er, at de har fundet en metode, hvorpå at de på en eller anden måde kan udskyde en eller anden form for politik. Fordi hvis du lægger mærke til det, så her de seneste, lad os sige 5 eller 10 år, så har de ikke lavet andet end ligesom at byde op til en samtale. Mm. Så er det byde op til en samtale omkring, øh, hvad det hedder, en øh, tilbagetrækningsordning for nedslidte eller et eller andet stilling. Mm. Og nu er det om sundhedssektoren, og så har det været om landbrugssektoren og det ene og det andet. Mm. Men de kommer jo aldrig rigtig ud med noget reelt politik, hvor man ligesom går ud og siger, øh, med hensyn til landbrugspolitikken, der foreslår vi det her. Mm. Og nu kan vi gå i dialog omkring, hvor vi så skal hen af på en eller anden måde. Ikke? Det er sådan noget med at byde ind hele tiden. Det var det samme, da Mette Frederiksen hun kom ud forleden, og hun er sådan her. Øh, der skal fødes nogle flere børn, det vil jeg gerne give Lars Lykke ret i. Øh, så alle, der har et godt bud på, hvordan vi lige kan få det op at køre, det kunne være rart, hvis I lige gad at byde ind. Og det er jo ikke politik som sådan. Det er jo bare en åben brevkasse. Ja, det er, det er politik på den der måde, hvor det bliver... Rigtig meget spil, yeah. og rigtig meget spin, og rigtig svært at finde ud af. Ligesom, prøv at se på, altså, jeg synes, det er enormt svært at finde ud af, hvad Socialdemokratiet egentlig vil. Mm. Fordi at, jeg tror et eller andet sted, det virker som om, at de bare sidder og øh, så får de noget, et eller andet, jeg ved ikke, hvad sådan nogle institutter hedder, analyseinstitutter eller organisationer, til at lave noget analyse på, sikkert et eller andet scan af Facebook, og mm. finde ud af, hvad der er flest stemmer i. Ja og så kører det lidt i den retning, og så skal det være helst lidt mere blåt end rødt, men, og det må også gerne være blåt, hvis det er, og skal det sig til de rigeste familier. Mm. Det er fint nok, og vi kan godt lige fjerne hele i dag, men samtidig så siger vi det her, og prøv at kigge på deres indstilling til trol, for eksempel. Ja, ja. De har nu altså lige stoppet som politiker, men de havde Bjarne Lausen, som var forholdsvis glad for trol, altså han kunne have været venstremand på det punkt. Øhm, og så samtidig har de Magnus Heunicke, som er imod trol, og så har de Nils Fuglsang, som er for trål, så har de, det er super bruget. Mm. Det er det samme på landbrugsområdet, hvor der stikker det stikker sådan lidt i øst og vest. Ja. Øh, men de gør jo som oftest noget, som bare gør landbruget glade. Anyways, det var en afstikker. Ja. De, øhm, vi sætter meget vores lid til nogle teknologiske fix. Mm. Altså, det gør man i høj grad, i stedet for ligesom at gå ud og sige, skal vi ikke stoppe med at gøre det, der udleder så meget. Vi siger i Danmark, at øh, vi gerne vil, vi går forrest med det her boga. Beyond Oil and Gas Alliance, og mm. øh, komme ud i verden og blære os med det, samtidig med, at vi åbner nye oliefelter. Altså, det er jo bare at gøre to forskellige ting på samme tid. Ikke også? Jamen, der var jo lige noget med noget krig og noget, der var heldigt. Ikke? Så kunne man lige sige det er noget. Det er altid den. Der er ja. altid en undskyldning. Ja. Øhm, hvis du forurener nok, så får mm. du højst sandsynlig rabat på din forurening. Her ja. tænker jeg eksempel på Aalborg Portland eller Landbruget. man mm. siger, at de forurener så meget, så hvis de skal betale for det det vil være meget dyrt for mig, deres forretning. ja, eller hvis du gør noget, der er ulovligt nok, så får du også penge for at lade være med at gøre det, selvom du ikke skal gøre det. Det er rigtigt. For eksempel, hvis du klipper halerne af din svin. Ja. Øh, regeringen fjerner momsen fra indrigsflyvninger. Ja. Man kan sige, det fører sgu nok til, at der vil komme flere af dem, fordi det bliver billigere. Ja. Men var det ikke for at fordre noget udvikling i forhold til nogle elfly eller et eller andet, ikke? samtidig med at man lige drøner rundt i sit eget privatfly til, jeg ved ikke, hvor mange millioner om Ah, så altså det er fordi, at flyselskaberne og den branche skal have flere penge. De har til ikke godt penge nok, nok Ah, okay. Ja, øh, der bliver bygget ny motorvej et væk, mm. fordi at vi løser åbenbart det her med mere privatbilisme ja, og mindre kollektiv trafik især i udkantsområderne. Selvfølgelig, som folk får en bil. Ja. Øhm, og vi bygger kunstige øer. Mm. Der kommer til, jeg ved ikke hvornår Lynetteholm og hvor mange tusind år der går før den er færdig. Ja. Der skal bare ræse lastbiler igennem byen i et væk, og vi skal lave kunstige øer som var det Dubai i 2024. Jamen, jeg skulle til at sige det, fordi Dubai har da jo altid fået kritik for det her med, I kan jo ikke bare gå ud og bare lave natur. Altså, man har altid kigget på det som et eller andet vanvittighedsprojekt, ikke? Og så 20, 20 minutter efter, så vender man om, og så siger man, nu bygger vi det så gør de præcis det samme. Det er fuldstændig skørt. Ja. Det er fuldstændig skørt. Øh, der er ikke... De reduktioner, der skal være, de kommer ikke, fordi der bliver ikke gjort nok. Mm man laver sådan nogle ryg her, og så er det sådan, og er alle glade, er klimaaktivisterne er lige meget er mig glade, er forskerne det er lige meget er mig glade, men er alle andre glade nok? Mm. Er Er glade nok? viser I stemme på os? Nej, ja, okay, måske, ved ikke. Fuck det, vi laver noget grønt spænd op til næste valg. Mm. Og så, du lykser det bare ikke. Der kommer ikke flere advarsler. Hvis ikke, at de vil lytte til de advarsler, der har været indtil videre, så kommer de ikke til at lytte. De lytter Nej. til gengæld til synlæderne ekstremt meget til lobbyisterne. Her mm. tænker jeg på de lobbyister, der har Altså for de lobbyorganisationer, hvis medlemmer er dem, der forurener mest. Ja. Men jeg forstår ikke det der Mavis'en. Hvis der er en lobbyist, der kommer fra en eller anden lobbyorganisation mm. med nogle medlemmer, så er vedkommende jo hyret til at varetage medlemmernes økonomiske interesser. Ja. Hvordan kan man ikke se de interesser, når man snakker med de lobbyister? Altså hvordan ja. det er. Altså politikere er jo helt almindelige mennesker. Mm. Det er simpelthen det er vildt at se hvor smurt de er, ja. og det var det Brand. Jeg går bare til, jeg lurer bare på det. Det er mærkeligt. Jeg synes også med hensyn til det der lobbyist, øh, hvad det hedder register, som vi har snakket om så mange gange før, ikke? Hmm. Altså, jeg tror det er ret tydeligt, at de fleste magtforskere, de synes det er en rigtig rigtig god idé. Jeg tror at stor del af hvad er, befolkningen synes det er en rigtig rigtig god idé. Måske er nogen, der får varetaget deres interesser, af organisationer, hmm. som ikke er interesserede i det. Ja. Øh, så jeg fatter ikke, hvorfor man ikke bare giver sig selv sådan en, sådan en udfasningsperiode, og så siger, om 15 år, om 10 år, et eller andet, der skal der, der, skal der være indført et lobbyist-registersystem, og det skal være alle, der har adgang til politikerne, så man ikke kan slippe udenom det ved at så sige, sådan, det er en kommunikationskonsulent eller sådan noget, på en, mm. et eller andet på den måde. Ja. Fordi så kan du altså nå lige at rense ud i egen bede på en eller anden måde, og så sørge for, at det ikke ser rigtig, rigtig dumt ud, når du bliver sat igennem. Mm. Altså, du ved, så er det mindste bare være taktiske omkring det derinde på en eller anden måde. Ja, men det vil de ikke. Nej. Der er ikke politisk opbakning. Nej. Og... Ja, det er jo, og hvilket, til syne, altså, hvilket er mærkeligt, ikke? Det er jo de folkevalgte, de det er jo på folkets side. Så hvis du kommer som en, altså en, en organisation, ikke, der bare tager 7.000 medlemmer, at der er en eller anden skævvedning i forhold til, hvem det er, man lytter til. 100 procent. Men det er jo også fordi, jeg tror, at hvis der kommer fuldstændig transparent omkring den slags, omkring partistøtter mm. partistøtte og sådan, så tror jeg godt, at der er nogle politikere, der ved, at så ser det sgu sådan lidt mærkeligt ud. Hvis du bruger det meste af din tid på at sidde og snakke med lobbyister, og øh, hvis du får, et hvis de parti får en masse partistøtte af de samme lobbyister, mm. ser det sgu sådan lidt rådent ud. Så det vil man heller bare, øh, til synligheden vil man heller bare have, at det skal være øh, for det offentlige. Det skal der ikke være indsigt i. Nee. Der er sådan, det, ja, jeg er enig med dig, at man burde lave det lobbyistregister. Stå der ved det. Ja, ja. Hvis, man endelig laver, hvis du mødes med hvis nogen. Hvis det er din politik. Ja, hvis du er folkevalgt. Ja, ja. Så vis dig, hvem du lytter til, mm. og hvorfor du fører så dårlig politik. Nå, Bondo. Mm. Vi skal snakke om noget andet. Vi skal snakke om Living Planet Index. Ja, det og der, hvad er det? Jamen, det er det, der blandt kender, jo bliver kaldt LPI-indexet. bingo. Nej. Jeg prøver bare at være med. 171 programmer. Ja. Og så kører du en LPI til en fuglebingo. Nej, undskyld. Hold nu, fucking. Ej, men altså. Det er sådan, mm. at WWF, Verdens Naturfonden, World Wildlife Foundation, de laver simpelthen, øh, og det er verdens største grønne organisation i de laver en gang med et par så laver de en motherfucker af et indeks og det er det her Living Planet Index, som de udgiver i deres Living Planet Report, mm. og den er udkommet nu for 2024. Kort om den her rapport, som er kæmpestor, så overvåger den, eller WWF overvåger, de gør det vist nok sammen med CSL, altså Zoological Society of London, sted, hvor blandt andet man måske kan støde på David Attenborough, hvis man er heldig derovre i London. Mm. Stor mand. Det må gammel man sige. mand. Meget ekstremt gammel, og øh, når han dør, så kommer der simpelthen landesorg. Jeg tror, Jeg verden sover. Verden okay. sov. Han er... er vokset op med ham jo. er han er den største naturformidler, der nogensinde har været. Mm. Han har ikke vundet op i hirtals, det er men øh, han er stadig rigtig god. <laughs> Hvis han stiller op næste år. Ja, vi, vi indstiller ham. Den her med Living Planet Report og mm. hele det her Living Planet Index, der sker der simpelthen det, at øhm, man overvåger 35.000 bestande mm. af... 5.495 dyrearter. Og det er for at holde øje med, hvordan det går ja, ja. Det får at, øh, dem. Ja. Det er for simpelthen at monitorere dem. Så man tager de her bestande, som så er ude i alle verdens kontinenter. Mm. På alle verdens kontinenter. Visst, når jeg ved ikke, om de egentlig har en med. Det tvivler jeg på, at de har. Men så har du holdt øje med dem siden 1970. Ja. Og så kan du se, hvordan det går. Hvor meget bestandene svinder ind. Øhm, om de bestande vokser, om de er stabile, eller om de øhm, bliver mindre. Nu kan det godt være, at jeg stiller et spørgsmål, der måske ikke har noget med rapporten at gøre. Mm. Men jeg kunne forestille mig, altså 5.500 arter rundt regnet, ikke? Ja. det er rigtig, rigtig mange. Ja. Men det er intet i forhold til, hvor mange arter der i virkeligheden er. Så der må jo være nogle af dem, der er sådan nogle indikator nøglearter ting, hvor det sådan, hvis det går dårligt for den her, så går det også dårligt for dem her. Præcis, arktigt, ikke? præcis. Okay. Det er det. Men ja. det er simpelthen, og man kan sige, at det, her, det er sådan... Hele rapporten er på sådan en, en slags indikation. Ja. og øh, du har ret, dem, de arter her, de vil være, en, når du kigger på så mange forskellige, altså 5.500 arter. Det er måske så mange sommerfugle, der er. Arh, der er omkring 130.000 arter af sommerfugle. Okay. Men altså, hvis du også tager net sommerfugle og sådan <laughs> noget. Nej, er helvede. Det er kæmpe af er en kæmpe gruppe. Det er cirka så mange arter, der er af pattedyr. Mm. Okay. Ja. Øhm, der kigger det der, det er jo bredt ud, så det er både øh, det er pattedyr, så er det fugle, så er det fisk, så er det reptiler, vist nok også amfibier. Mm. Øhm, og så kigger man på dem, og man kan så se, at siden 1970, der er de her bestanden i gennemsnit blevet reduceret, altså øh, svundet ind med 73 procent. Okay. Det er jo rimelig øh, signifikant. Ja. Det står værst til i Latinamerika det vil sige Mellemamerika plus Sydamerika, i Karibien og i ferskvandsøkosystemerne. For hvis der er noget, vi smadrer, så er det floder. Ja. Hold nu kæft, den får alt, hvad den kan trække. Og hvis der er søer og den slags moser osv. Opdæmninger, alt det gode. Dræn det. Brug vandet til at dyrke et landet eller, andet, eller dyrke noget der, hvor der var vand. Build that dam. Præcis. Damn, shit. Prøv bare at overveje sådan noget som øhm, du kan jo ikke lave kartofler i en mos. Det kan du kun, hvis du har drænet dem. Ellers så vil de jo stå og rådne, ikke? Øhm, ja, hvad for noget? Jeg troede bare, det var en eller anden form for art. Nej, det er, fordi man laver dem over i... Puh, er det i store vildmus, man har, man dyrker dem? Nå, no, okay. Et eller andet. Så jeg tror, det er i Nøjeland. Der har du bare drænet moser. Du dræner dem også tørremoser. Så tager du tørren og bruger til at lave spagnum, hvor i virkeligheden, det er bare dårligt for alt. Altså. No. Men øhm, den største trussel der overhovedet er... Mod, og det er det, som de ligesom kommer her med rapporten, som er meget oversigtsagtigt. Altså, hvis man gerne vil have en sådan hurtig intro til biodiversitetskrisen, så er det faktisk et meget godt sted at starte. Ja. Uh. Den det største trussel, der er mod de her bestanden og mod biodiversitet over all, ved du, hvad det er? It's the, the most dangerous animal of all. Det er det. Det er selvfølgelig også. Men det er vores Mm. Det er simpelthen den, det er vores landbrug. Og det skyldes, øh, kort fortalt, at... Hvis du skal lave landbrug, så fylder det. Mm. Særligt, hvis du skal lave dyr, så skal du bruge noget plads til at lave foder eller græsningsaler. Og der, hvor det skal være, der fjerner naturen for at lave det. Yeah. Så vi har simpelthen fjernet en masse natur primært for at lave bøffer og mejeriprodukter. Mm. Og det har så gjort, at det har været primært drivkraft bag biodiversitetskrisen. Og det er primært drivkraft bag alle de her bestanden. Ikke alle sammen, men størstedelen af de her bestanden Arte, er det af helvedes til. Det er godstoget, hvor man bare bliver ved med at kaste arter ind i for at holde det kørende. Fuldstændig. Man. Den ovn der, det er bare den er fyret op med parkitter og kakaporer, og jeg skal komme efter dig, du. Ja. De andre primære presfaktorer, der er, det er overudnyttelse, det er for eksempel overfiskeri, og så er det, når man går ud og, øhm, hvis du har jagt, hvor det er ikke bæredygtigt, det er også sådan noget som krybskytteri for eksempel, og bushmeat mm. og alt det der, så er det invasive arter. Og der er det særlig, de invasive arter er særlig slemme, hvis du kigger på øer, hvor det så er mus, rotter, hunde, katte. Det plejer at være sådan de klassiske, hvis man kan sige det sådan. Mm -hmm. Selvfølgelig også nogle sygdomme. Øhm. Og så... Nu skal jeg lige se en gang. Rapporten her, den er lidt mere øh, spids, end den har været sidst, de sidste gange, den er udkommet. Altså lidt ligesom den foregående rapport? Ja, faktisk. Ja. Det er præcis det, er, som om retorikken det tager til. Ja. Og i den her rapport, der har de også, jeg ved ikke, om det var gik mig forbi, men de snakker om, i den her rapport, så snakker de også om tipping points. Mm. Det her med, når du ligesom kommer et sted hen, hvor at, okay, så er der ikke spolet tilbage. Ligesom, hvis du hælder den der kombucha ned i din computer, ja. så der, du fikser den ikke. Nej, nej. Øhm, tipping points, eksempel når Glacier smelter, eller når Amazoner kollapser, eller alle de her ting, mm. når en dyreart uddør. Altså, hvor du var den ikke tilbage. nej du kan ikke spole tilbage, og så snart du ligesom kommer over et tipping point, så begynder det at gå ned og bakke, eller gå hen mod noget, der er rigtig dårligt. Mm. Og det, der kan man godt mærke, at retorikken er spidset til. Der Men også... har de altid snakket om det i WWF-rapporten? Altså, eller er det sådan en ny ting, hvor man nu begynder at sige, sådan, nu, nu må I, I kræfte med lige slappe af? Klart en ny ting. Ja. De siger også, øh, at der er, der er mål for, hvad vi skal gøre frem mod 2030, vil det mm. typisk være. Altså, de her internationale forpligtelser, det er for eksempel øh, montreal kunming aftalen 30 procent beskyttet natur 2030. Den er røget ned i glemskuffen. Det kan ske. Ja. Glasgow-aftalen, <laughs> som er røget ned i glemskuffen. Det kan ske. Vi skal stoppe afskovningen i 2030. Må vi se, det sker, <laughs> det skal sig. vi se, det sker i 2040. <laughs> Paris-aftalen, vi skal begrænse udledningerne så meget, at øh, vi holder os under en temperaturstigning på 1,5 grad. Mm. Det sker sig. så. Så du kan godt se, at vi de påpeger lidt, at der er, vi har målsætningerne, vi ved godt, hvad det ligesom er, vi vil, mm. men der er ikke nok handling bagved, apropos det, den sidste nyhed, vi havde. Ja. Men der bliver simpelthen ikke gjort nok. Og Nej. man til gode ser nogle interesser, som åbenbart ikke ved det her. Det er lidt som om, man driver alle øh, hvad der hedder, grønne organisationer hen, altså længere hen mod alt det rabiate, ved, ved, som folk ikke kan lide ved Greenpeace. Altså, du tvinger dem lidt ud i en situation, hvor man er sådan, nu har vi snakket om det her i snart 60 år. Ja er I godt søde at tage jer sammen? Altså virkelig prøvet at være mådeholdende, og søde, og du ved, rare. Men der, ja, der sker jo ikke det store. Jeg tænkte på noget forleden, som er totalt sådan fy-fy. Ja. Jeg tænkte på at drikke mig en old-fashioned, <laughs> eller det kommer med to om Ej, jeg sad, og så tænkte jeg på sådan, altså der er jo et hav af grønne organisationer, ikke? Mm. Jeg har ikke fået stoppet det. Nej. Det går jo totalt i lort. Jeg tænkte på, at jeg kan vide og vi elsker grønne organisationer. Det skal slet ikke være det, man lurer på. Kan vide, hvis der slet ikke havde fandtes grønne organisationer, hvad der egentlig så var sket om de her øh, fossile brændstofselskaber, om den animalske sektor, om alle dem, der ligesom øh, skubber mest i de her kriser, om de så selv havde set sådan vi bliver nok nødt til måske at stoppe det her. Nu har de jo nogen, der opponerer, så der kommer en polarisering, kan du følge mig? Og så har de jo lige pludselig nogen, der sådan går imod deres dagsorden, så de prøver bare at arbejde den endnu mere op. Kan vide, hvis nu der ikke fandtes grønne organisationer, om de så vil tænke sådan, åh, vi også vi er det hele op. Der er ikke nogen, der siger noget, vi må heller gøre noget selv. Altså tænker du i den forstand, altså bare så jeg forstår dig korrekt, at hvis virksomheder havde været en, en enhed for sig selv uden grønne organisationer, så havde de kunnet se på deres forsyningskæde og på, fra befolkningens side, det her det skulle ikke godt. Nu bliver vi nødt til at lægge om intern, så der kommer en intern strategi, hvor den her tårtrækning, der på en eller anden måde finder sted, der bliver man næsten nødt til at grave hælene endnu mere ned i sin egen position for at sørge for, at man ikke går til som virksomhed. Ja. Så den grønne organisation trækker lidt, så trækker man lidt den anden vej, og så ja. finder man et forhåbentlig et eller andet form for ja. kompromis. Jeg kan vide, hvordan, altså, fordi sådan, man kan sige meget, men de er jo ikke. Altså de her selskaber, der er ikke nogen af de her organisationer, der er dumme. Nej. Og de ved jo godt, hvor galt det går. Ja. Så kan kan vide, om de på et tidspunkt tænker sådan, der er ikke nogen, der stopper os andre end os selv, så må vi jo hellere stoppe. Ja. Jeg lurer bare på det, fordi sådan, som sagt, det er jo super tagligt, de grønne organisationer. Jeg tror, de gør verden til et bedre sted, men jeg lurer på sådan, hvad fanden vil der ske ellers? Mm. Det, er ja, sådan, det, det kan er også lidt... være, at det hele vil gå mere i lort, ikke? Fordi jo, jo. det bare vil være all gas, no breaks ja. hvor nu er der lidt bremse. Men kan ikke da være med at tænke på det? Med sådan, hvis der ikke var noget... Det er jo et helt hippie-spørgsmål, ikke? jo. jo. Ja, hvis der slet ikke var noget polarisering <laughs> i verden. Det er bare... Ja, det er sgu lidt spøjst. Jeg tror, altså... For mig at sige, så der også nogle gange det der de dehumanisering i en kæmpe stor virksomhed, ikke? Så er det sådan noget... Det er lidt det der... Hvad er det? Displacement of responsibility, eller sådan noget. Hvis der ikke er nogen der har direkte ansvar, så der er ingen, der har ansvar agtigt. Mm. Og det er også lidt det, man fortæller sig selv med store virksomheder. At det er, sådan, det er jo ikke os, altså. Det kan jo lige så godt være individet, som det kunne være alle mulige andre. Ja. Så der er derfor, at vi har snakket om så mange gange før, det, det der med, det kan godt være, at det ikke gør en kæmpe stor forskel, om du smider din plastikrapper ud i, hvad det hedder, almindelig, hvad det hedder, affald eller plastiksortering eller et eller andet. Mm. Men det individuelle ansvar må vel også permeere på en eller anden måde op igennem organisationer og så sådan ud i samfundet på en eller anden måde, ikke? Klar. Hvis der ikke er nogen individer, der tager ansvar, så det er det jo det så ikke gør organisationer det jo heller ikke. Nej, så bliver det bare skubbet videre. Jeg ved det sgu ikke, Bono. Det der, hvor sådan... Nej, det om... synes jeg, vi skal skrive en sci-fi novelle om. <laughs> Lol. Den, jeg kapitalismen med... Ligesom blev grøn. Ja, jeg tænkte på det med dyrenes beskyttelse, hvor jeg er sådan... Det er sgu en fed organisation. Mm. De er sådan... De er super vigtige, meget det. Ej, det de nok gør, de grønne organisationer, som er ekstremt vigtigt, det er det med, at de kort, de laver sygt meget. De genererer viden. Mm som kommer frem, hvor man er sådan, hvis ikke du har den viden, så er der jo ikke noget at handle på. Nej. Så det er jo lidt det problemet, og derfor, nu hvor jeg tænker over det, grunden til, at de ikke har lige så stor bestemmelsesret som mm. de andre organisationer, det er, at de andre organisationer, de tjener sgu penge på at fuck det hele op, ja. hvor at de har langt flere midler end de grønne organisationer. Mm. Hvis de grønne organisationer havde lige så mange penge som Exxon og Shell osv., så tror jeg sgu nok, de skulle få bremset det Så altså, er det nok være lidt nemmere at være grøn lobbyist. Så er det også nemmere at betale partistøtte og smøre nogle politikere. Mm. Det kan du bare ikke, hvis du nogle penge. Nej. Det er sgu nok der, den ligger. Ja, Nå. Nå. Okay, lad os se en gang. Der er så også det med, da sidste rapport kom, sidste Living Planet Index rapport kom, det var i 2022. Der var nedgangen af de her øh, bestanden, den var kun i gåsøjne på 69%, og nu er den jo så på 73%, og det er så på øh, to år, at den er steget så meget. Mm. Og der er lige nogle ting, der ligger i, i rapporten, som skal med. Det er blandt andet, at i den sidste rapport, der udkom, den fra 22, mm. der tog man både bestanden af hjemmehørende arter, men også nogle bestanden af ikke hjemmehørende arter med, hvor at nu har man frasorteret alle de ikke hjemmehørende arter, og fordi som de som sagt de ikke rigtig hører til, og det kunne for eksempel være sådan noget, som fasaner i Danmark. Ikke? Mm -hmm. Og så har man kun taget de hjemmehørende arter med, og de har det så dårligere, syneladende, end øh, de ikke hjemmehørende arter. Også fordi, hvis det er invasive arter. bla bla Helt anden snak. Øhm, og det skal også siges, at de, den gennemgående trend er, at arter går tilbage. Men der er også arter, og endda sådan en større gruppering af arter, der går frem. Og øhm, en af de mest de bedste eksempler, jeg overhovedet kan finde på at komme ind på, det er øhm, pattedyr i Europa. Ja. De store pattedyr i Europa går næsten alle sammen frem. Okay. Før øh, muren faldt, dengang, omkring cirka dengang, da vi blev født, Bondo. I spinderne berliner. Præcis, du er nemlig et lille stykke bagværk. Mm. Det ved det godt. Med lidt creme på en donut, hva'? <laughs> det er det, du er. Oh, det er det der er ramons i kanterne. Oh. Ramons, ikke at forveksle med ramolades, mm. bliver en dårlig kage. Mm. Uh, så dårligt. 89. I 89, der øhm, faldt muren. Mm. Men inden den faldt, så havde Europa været lidt dit lobby i Vest og Øst. Mm. I Vesteuropa, der har man plukket alle dyr fuldstændig sønder sammen. Kæft, man har ykket sig. Hold kæft, der er blevet plukket. Alle de store dyr, der er bare plukket i Østeuropa, der, var det lidt, der stod det bedre til. Nogle lande som øh, Rumænien for eksempel, der har du stadig nogle ret store, altså nogle af de største naturområder i øh, Europa, hvis ikke de største. Ja. Og der var masser af ulve, og der var elge, og der var bjørne osv. Og, og så efter murens fald, så begyndte de at vandre ind tilbage ind i Vesteuropa, mm. og kom endda helt op til Danmark, hvor vi så selvfølgelig plukker næsten alle sammen. Fuldstændig sønder sammen. Ja, og laver hegn, og den, det er de farligste steder i hele verden at være et stort dyr, det er ja. Danmark. Det er ekstremt, der bliver du virkelig skudt. Mm. Øhm, du kan ikke engang få lov til. Altså, der var en bæver, der svømmede til Danmark forleden, hvor at man tager den. Nej, ja, det skulle den fandme ikke. Nej, og indfanger den. og er sådan, går i panik og sådan, hvad skal vi gøre? Og man er sådan, jeg vil lade den da være. Men er det en asylbæver, eller hvad? Jeg vil sige, bare sådan, den være. <laughs> hvis, prøv at se, hvis der kommer en el til Danmark. Ja, ja. Kom, men folk vil, deres hoved vil eksplodere. Ja, ja, den blev kørt ned af grisen op i Nordsjælland, ikke? Den el, der endelig kommer over. Det er rigtigt. Der kommer det var en anden, der svømmer ind fra Sverige. Ja. Det kommer ikke til at ske fremover, for vi, de har plukket alle sammen i Sverige. Det gider der, dem ikke. Nej, det skal jeg love for. Men øhm, de store pattedyr, og der snakker vi for eksempel sådan noget som øh, bjørne, vi snakker ulve, vi snakker nogle arter af flagermus, vi snakker gråsæl, vi snakker bison, vi snakker el, vi snakker og så videre. de går frem. Og det må man altså ikke glemme, der er også nogle gode mønstre i det her. Det overordnede, den ordnede trend er bare negativ. Ja. Så kan man godt finde lyspunkter i den, og du vil også kunne finde nogle punkter, der er dårligere. Men, men, dermed, men du får også, der bliver vel også sagt her i den sætning så, ikke, at det er store pattedyrsarter, der genindvandrer til Europa, det vil sige et sted, der allerede har været smadret, hvor biodiversiteten er relativt lav, og der, hvor den går tilbage, det er der, hvor den er relativt høj, hvor den allerede er der, biodiversiteten. Det, det, er en rigtig god pointe, ja. ja. Det er nemt at gå fra nul til et eller andet. Ja. Det er svært at gå fra et højt tal til et højt tal. Men hvis der er høj biodiversitet og masser af liv, så mm. er der mere at decimere. Og det er ja. derfor, vi ser... Det er du fuldstændig ret i. Det er derfor, vi ser, at det står helt af helvede til dårligt til. For eksempel i Sydamerika. Mm. Hvor der er virkelig meget at ja. Og der bliver med taget af det. Hvad er du sindssygt, mand? Der ja. skal bare laves noget... Øh, for alt helvede, den kan okay. trække. For alt, helvede, kan trække. Nå, Bondo. Ja. Fra, en, øh, stor, fra en, en videnskabelig paper til en øh, stor rapport til... Og de er jo et begge to open source, så man kan bare gå ind og finde dem. Der er fri læsning, altså, Og jeg vil sige, med mindre, at man har de sådan... Man har lyst til at sidde og grave ned i noget, der er en lille smule akademisk og tungt, så tag Living Planet Index fast og Living Planet Rapporten. Der er de søde og laver det politikere og almen borgere venligt og laver et summary. Så laver de et ekstremt kort summary, som bare er nærmest en flot planche. Mm -hmm. Og så er der rapporten, ja. hvis du har lyst. Ja, Æm... for jeg brændte godt nok nallerne på den anden, den første, vi snakker om. Puh, her. Den var... Og meget. Det, det, det er... Det er også lidt på mere, når det er helt bare Ja, og, der er, og det tager så lang tid at skrive. Der ligger så 100, vi Der ligger tusindvis af timers arbejde. Der er ikke et komme, der bliver sat tilfældigt der. Nej, det kan jeg love dig. Og peer review. Puh, her. Før nu Nepal. Ja, tak. Ja, Tag med til Katmandu. Den 28. september, der fik Katmandu det kraftigste regnskyld, der nogensinde er målt i den by. Der ja. var knap 250 og 244 mennesker, der døde, mm. og der var 10.000 hjem, det er slag på tasken, ikke? der blev ødelagt, der kom mudderskred, det er jo det, der sker, når det regner kraftigt ned på et bjerg, ikke? Øhm, og der var floder, der gik over deres bredder, og nu er det sådan, at 10% af Nepals befolkning bor... Øh, på, i, på flodbredder, eller langs flodbredder. Mm. Så når der er sådan en flod der, der går over sine bredder, så er der altså rigtig mange hjem, der lige pludselig bliver, øh, kommer i far for at blive smadret, ikke? Men, det, men Nepal er jo også sådan et, et, et underligt land, ikke? der bare ligger nærmest som en lang pølse langs ja. et, øh, et bjerg. Præcis. det, ikke? Jo. Altså. Den så lidt hvis der. Regner det regner derop, så ved du godt, hvor det hænder henne, henne. Det kan jeg love dig, mand. Der var øh, mere end øh, 40 broer, som blev enten helt eller delvist ødelagt. Der var dæmninger, altså de her hydropower plants, altså dæmninger, hvor man laver strøm. Det er jo det, du bruger en dæmning til. Mm. Og opdæmmer du vandet, og så kan du læse en del af det ind igennem nogle turbiner, hvor mm. det bare står, og så er det bare en vindmølle med vand på stedet øh, Der er en del af dem, der blev smadret. Fordi der var for meget vand? Der kom for meget smæk på, der kom for meget pres på. Ja. Og så dæmningerne kan simpelthen ikke holde det. Og, øhm, Har Kina lige været ind og tilbyde at bygge nogle nye? det er, Kina har faktisk bygget projekter i Nepal. Ja, er mand. Med deres Road and Belt Initiative. <laughs> og de gør det free of charge. Nå, okay. De skal, ikke er noget for det. De skal ikke have noget for det. De skal ikke have noget for det overhovedet. Nej, nej. Det er bare sådan en, en gave. Ja. De skal ikke have noget for det. <laughs> de Tag noget det. civilisation. Værsgo. de gør det for det. Ja, ja. Det vil gøre noget. Fuh, uh. De skal ikke have noget for det. Nej, nej. <laughs> Jeg holder kæft. Hold God. op. De skal, ikke noget for Kina. Det. Kina. de skal ikke have noget for det. Kina, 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 Kina. Og mm, nu er det sådan, at 7% af Nepals befolkning, altså 1,9 millioner mennesker, de er højst sårbare for klimaforandringer. Fordi at de bor i områder, hvor det på den ene eller den anden grund kan være gå helt i lort, mm. hvis at klimaet kommer ud af balance. Det er for eksempel, hvis du bor ved en flodbred, eller hvis du er, øh, bor ved en eller anden lad os sige, du er oppe i et eller andet højland, og der i forvejen er meget, meget, meget tørt, hvis der så bliver bare en lille smule mere tørt, så vælter hele lortet, ikke? Eller hvis der er et sted, hvor der er meget, meget varmt, og der så bliver en lille smule mere varmt, så de der steder, hvor det er allerede tæt på, det er allerede ret ekstreme steder, der er som sagt 7% af befolkning der bor der. Så det her, det er altså et land, der bliver regnet, der er lige blevet regnet i smadre eller hovedstederne, af, ikke? Og det ser ud som om, at de er super udsatte. Mm. Og jeg hørte forleden, der sagde den gode Daniel Flint, han nævnte over for mig, at der var en, der havde foreslået, jeg kan ikke huske, hvad hun hed, men en eller anden, du må ret skarpe åbenbart, som sagde, at det her med, at vi kalder det klimakatastrofer, mm. eller naturkatastrofer, vi skal nok, det vil faktisk godt kunne betale sig, at kalde det fossile katastrofer. Ja, det tror jeg da virkelig også. For grunden, det er jeg faktisk tænkt over før. Nej, grunden til, at der jo ligesom er klimaet er kommet så meget ud af balance og halter øh, halter sted på brækket ben, det er fordi, vi brænder for meget kul og olie og gas af, mm. og fordi vi rydder for store naturområder, hvilket der frigiver ekstremt meget øh, drivhusgasser. Øh, men det primære er den fossile brændstofsektor. Så giv dem 100% af skylden, for det er dem, der fucker det hele op og tjener penge på at stjæle vores fremtid. Ikke? Bare kalde det fossile katastrofer, det er meget rammende. Altså, hvis der er nogen, der har studeret politisk kommunikation derude, så ved de i hvert fald, hvor meget framing det kan betyde i forhold til, hvordan man diskuterer. Mm. Fordi altså, klimakatastrofer, det lyder jo også bare netop... Altså, det kan jo være alt fra sådan noget, som vi snakker om her, ikke, til en eller anden naturlig opstående monsun eller en eller anden form for jordskælv, som man ikke kan gøre noget ved. Det mm. er jo en eller anden form for katastrofe. Naturkatastrofe, ikke? Mm. Og det læner sig så meget her bag. Jamen, det må være helt naturligt. Ja, præcis. Og det er det ikke. Ja. Det her, det er ikke naturligt. Nu kommer vi ud i uncharted land. Ja. Jeg er du klart, til den hurtige nyheder? Ja Glyfosat. Den gode gamle Den aktive ingrediens i Roundup mm. Verdens mest populære pesticid Ja Som jo heldigvis er ulovlig i Danmark, ikke? <laughs> det er den da Glyfosat? Den er da pisseulovlig Ja, private må ikke bruge det, er det ikke sådan? Ja, sammen. jo, jo Men landbruget? Mm Det må selvfølgelig gerne Der er noget dispensation, ikke? Æh, ikke med glyfosat. Nå, okay. Det er Nå, okay, den er helt. Æh. Hvad fanden var det så? Jamen, det var de Dicot. Det er det, som man bruger på øh, kartofler. Ah, okay. Og, øh, og så er der alle dem, vi producerer i Danmark, som vi sender til udlandet, ikke? Jo, og så har vi også en stor brug af ulovlige pesticider i Danmark. Men øh, de er ulovlige. Mm. Og hver gang, der kommer og man kontrol, ved ikke, hvor de det kommer sig. fra... Ja, det ved man sgu godt. De bare, men hver gang, der kommer Nej, det en gør kontrol, man altså ikke, Alexander. Nej, det du ret. Det er ret. Man ved det ikke, og det er ikke med vilje. Nej. Øh, men Landbrug Fød var sagt, at jeg en app. Mm. Så bare roligt. Og appen. På det. Ja. appen. Ja, ja. Glyfosat, det er... Øhm, det er verdens mest populære pesticid. Mm. Og... Vi, som vi dækkede for nogle måneder siden, så er der fundet store koncentrationer af det i mens testikler. Mm -hmm. eller høje koncentrationer. Man havde blandt andet lavet et forsøg i øh, Frankrig, hvor der havde taget, jeg tror, der var 124 mænd på en øh, fertilitetsklinik, altså nogle gutter, der ikke kan få børn. Og så har du undersøgt øh, deres testikler, og så kunne man se, at der var smæk fyldt med Roundup. Okay. Og det kan lave det, der hedder oxidativt stress, hvor det ødelægger celler og DNA, øh, og det kan, give, det kan jo forsætte kraft, og så kan det jo tydeligvis også gøre, at der er problemer med reproduktion, altså for børn. Og det kommer nok med stor sandsynlighed fra fødevare, ikke? Eller fødevareindustrien. Jo, og det er så det, der er, fordi at glyfosat og Roundup, mm. det er jo noget, som... Øh, det, det, kommer kun derfra, ja. for det vi gør, det er, at vi sprøjter det på vores mad. Ja. Og... Så spiser du det. Der har været Husk at skylde det, det går. Ja, bare, <laughs> bare, bare skyld det. Bare skyld æblet. <laughs> ja. Altså, det er jo også... Det er helt skørt. Men når du kigger på Roundup, der har jo været diskussioner de sidste... Øh, fandme næsten de sidste 30 år. Man startede med det, man opfandt det, hvis i 72. Ja. Og siden da, så har der været diskussioner om, hvorvidt det forårsager kraft. Og på den ene side, så har du en kæmpe pesticidlobby, og så har du Monsanto. Øde det før, nu hedder det vist Bayer. Det er, de, har, de ejer stort set hele USA, er en god del af Brasilien. Og sådan. Mm. De laver... Det er dem, der laver noget genmodificering, og så er det noget med, at der bliver spredt nogle frø, og så Kører de noget retssag mod alle bønderne og sådan noget, ikke? Yes, og de er, det er basically deres skyld, at GMO har så dårligt rygte. Eller ja. det er deres skyld. Ja. Og så har de jo så opfundet det her pesticid, mm. øh, eller i hvert fald gjort Roundup stort og laver boksen på det. Mm. Så en gang imellem, så kommer der nogle retssager, hvor at der er nogen, der siger, at øh, de har fået kræft på grund af Roundup-pesticider, mm. øh, og så øh, får de sig en hvad er det, det hedder, et forlig, eller de får nogle... De laver også nogle, typisk sådan nogle class action lawsuits, hvor du går sammen med en masse, ja. og så bliver der indgået et forlig, hvor det sådan, nu tager I nogle penge og holder af skæft. Yes, så kommer Monsanto, og så, eller Bayer, eller ja. hvem der round op folk, og så giver de dem ekstraordinært mange penge, mm. hvor man er sådan, hvorfor giver I så mange penge, hvis I har en sikker sag? Mm. Og så bliver den tyset ned. Så der er sådan en, den ligger frem og tilbage. Det er sådan, giver det kraft, giver det ikke kraft, giver det kraft, giver det kraft. På den ene side, så har du som sagt, en organisation, der har Boksen, og laver boksen på at sælge. Mm. Og på den anden side, så har du så alle andre. Ja. Så du kan jo godt høre, hvad for en side vi er på, ikke, nu Ja, Monsanto. Præcis. <laughs> den uges <laughs> program er sponsoreret, ja. Ja, men samtidig så er jeg sådan, jamen altså, så længe de er så pisse gode øh, til den ene side eller til den anden side til at holde det her kørende, så kan vi jo ikke konkludere noget. Næ. Det, man tænker, kan konkludere, det er, at øh, glyfosat svækker humlebigers evne til at termoregulere de har sådan en ting med humlebier, altså, at de kan holde deres bor, deres bog, bor, deres bor, deres bor, deres humlebibo, deres humlebibo, det kan de holde, en lille smule varmere end de omkringliggende omgivelser. Mm. Med mindre, med mindre, at de påvirker glyfosat. Okay. Hvis, der er lige den variabel, der skal være, hvis der er sådan lidt ressource, øh, mm. i økosystemet, så kan man se, at glyfosat er den variable, der ligesom skubber mod ud, og så mister de evnen til at termoregulere effektivt nok. Og det påvirker bare hele bestanden, og det er simpelthen bare rigtig, rigtig dårligt. Så det viser sig faktisk, at det her giftige stof, det er åbenbart er giftigt. Og især over for insekter. Ja, det er så det. det er glyfosat okay. rammer øh, det rammer øh, mod, mod planter. Okay. og svampe, og enkelte bakterier, og der går det ind og påvirker et enzym, der er der. Men det tyder så på, at det også kan gå ind og påvirke andre organismer. Mm. Så gift er giftigt. Ja, eller, eller ja. mennesker, eller testiklere. Ja. ja, men det er jo kun 50% af alle mennesker, der er tistikler. Ja, det er også altså Godt. Øhm, <laughs> næste hurtig nyhed. jo. <laughs> ja, præcis. Det vil jeg virkelig anbefale folk at gøre. Øhm, der er det med, at øh, verdens økosystemer, de står jo og fixerer en masse kuldioxid. Mm. Altså noget CO2, ikke også? Ja, tak. Øhm og det gør de i særdeleshed til vand, hvor det så, der er det alger, der gør det, og selvfølgelig lidt nogle makroalger, altså noget tang og noget. Men øh, til lands, der kan man se, der er kommet et studie ud, det er lidt preliminary, mm. så det er sådan, den skal lige igennem de sidste faser, men deres øh, resultater viser indtil videre, at de verdens terrestriske økosystemer næsten ikke optog noget CO2 i 2023, fordi vi har smadret dem for meget. Af alt, hvad vi udleder på nu, alt det CO2, alt det drivhusgasser, der kommer fra menneskeheden, mm. cirka halvdelen af det, det bliver optaget af naturen. Ja. Med mindre, ja, det er vi <laughs> ja, det er jo ikke en Med mindre vi smadrer naturen, Ej. så gør den ikke mere. Ej. Så der kan man sige, apropos selvmål, ikke? så en anden hurtigt det er, at øh, der er migrerende fugle, som tager PFAS, altså de her evighedskemikalier, som er giftige med sig op til Arktis. Mm. Der er nogen, der trækker sig, der er nogle fugle, der er nede omkring Europa og den slags Afrika og sådan. Og så på et tidspunkt, så flyver de op til Arktis, og så flyver de simpelthen derop med der PFAS i maverne. Det er sgu da Ja, og skider det ud over det er Det er sidste sted, vi troede, vi skulle finde det. Ja, værsgo, mand. Og så kommer den sidste og den vigtigste nyhed, vi overhovedet har haft i dag. Mm. Der er nogle pungrejer, det er sådan nogle små rejer, nede i Middelhavet, <laughs> som en har punk. Ja, som har en lille... De, kan godt, de har nogle grotter, de lever i nede i Middelhavet, så svømmer de ud om ø, natten, hvis, nok, jeg tror, de er nataktive, så svømmer de ud og ø, ud i vandet der og lidt ud af grotten og spiser noget mad og noget. Pungrejer den, pungrejer den lidt. Gør pungrejet ting. Og når de så skal finde tilbage til deres grotter, så ø, de ser ikke skide godt, så man har fundet ud af, at de kan simpelthen lugte sig tilbage til grotterne. Nå, øh, der lige nede under vandet, simpelthen? Det der, jamen, der er jo også ø, alle de der forstår og sådan noget, det er også i vandet jo. Jo, jo, men så, det er jo bare fordi, at du ved, overhavet, det virker bare som sådan en rigtig, du ved, overhavet ting at lugte noget. Ja, ja, ja. På grund af Præcis. luften. Ja, de, øhm, det er sådan noget, det er jo kemoreceptorer mm. og sådan, så de kan, det fungerer også der. Men den der med ligesom at lave sådan en, mm. det skal du ikke være stund på mig. Det har jeg altid sagt. Det har jeg også hørt dig sige. Ja, ja, jo, jeg flere gange. De så lugter kan, de så hjem? Ja, og der har man fundet ud af, at det er simpelthen kompositionen af forskellige organismer, der er i hver enkelt grotte, som har en helt særlig lugt, og der kan de lugte sig hjem. Og man fandt mm. ud af det ved at lave et studie, hvor du tog nogle punkrejer, og så satte du dem ned i nogle forskellige små... det kunne de søge i nogle miljøer. Mm. Og så kunne man se, at de var 16 gange glædest for at være i den grotte, de var vant til. Der brugte de altså 16 gange så meget tid som i de andre. Og der kunne man se, at det eneste, de kunne bruge til at finde derhen, det var simpelthen lugten. Så de punkrejer, de har bare en god lugtesans på dem. Eller lugtåg på Vi skal til quizzen. Ja. Og som jeg har nævnt, så kan det godt være, at det bliver lidt mærkeligt. Men det er fordi, at vi har fået indsendt en, hvad der hedder, lyd. Og jeg ved ikke helt, om det er en rigtig, rigtig lyd, eller om det er lidt en tilfældig lyd, eller hvad fanden det er. Vi prøver. Vi, er, vi prøver det lige. Øhm, hvad det så det er jo selvfølgelig for en lytter, så det er jo, der er jo faktisk nok allerede her en lille ledetru, om det er et uh, dyr, man kan observere i Danmark, i den danske natur. Så, vær så god. Kan du høre det? Nej. Ja. Det er det der. Psst. Hold da op, det er en forsigtig en. Det lyder som øh, verdens mindste shotgun, der lige bliver let. Psst. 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 Øh, jamen, jeg vil gætte, okay, jeg vil gerne gætte på, at det der, det er et meget lille dyr. <laughs> det er det. Okay, den er rigtig. Fedt. Og ja. jeg gætter på, at det er en en hasselmus. Det svær ikke. Uh, ugens dyr kan overleve vintersæsonen ved at gå i dvale i kolde mørke steder som kældre og skure. Ah, okay. Nu ved jeg, hvad vi har med at gøre her. Hvad er det? Her, der er vi ude. Vi er ude i en slags flagermus. Okay. Ja, og vi er ja, ja. ude i, i Danmark. Der har vi jo uh, jeg kan ikke huske, om det er 14 eller 16 arter af flagermus, mm. men vi er ude i en af dem, og det her, det vil jeg gætte på, er en af de mere almindeligt forekommende, for ellers ville det nu være sværere at finde, så ja. jeg vil gætte på, at det her, det er en dværgflagermus. Det er forkert. Ugens dyr har et vingefang på 50-60 mm. Og du skulle lige til at blive... 50-60 mm. Ja. Den mest markante træk er de store øjenpletter på vingerne, der ligner øjnene for et rådyr. Ah, okay. Vi er ude i en slags. Vi er over i Lepidoptera, og vi er ude i en slags. Ja, yeah, yeah. mm -hmm. ja. Yeah. Vi er ude i en slags natsværmer. Okay. Og vi er her, der er vi ude. Vi er simpelthen ude i en. Uha. Øh hvad fanden kan vi være ude i her? Er vi ude i en øh, slags ule? En UL? Ja, der er nogle natsværmer. Mm. Der, der nogle oh, det er pinligt for så godt. Kan jeg ikke min natsværmer. Er det en øh, slags. Pff, hvad fanden. Og den siger, den siger den her lyd, simpelthen en natsværmer, der siger den her lyd. Mm. Jeg ved ikke, om det er en natsværmer. Okay. Det er det nok. Okay, så den har et vingefang på 5-6 cm. Mm. Det er jo alligevel... 50-60 mm. Det er jo en af de... Øh... Det er cirka 5-6 cm. Okay, vi snakker sådan en svin der, mm. og den har nogle øjenplætter på vingerne. Mm. Det er ikke sådan en... Øh... Hvad fanden er den nu, den hedder, den der helt almindelige og hvad fanden er det nu? Puh. Ja, det kan jeg sgu ikke huske. Den vil jeg faktisk næsten, næsten gerne give dig. Fordi det, er, det hedder en, et dag, dag på på fugler. Fugler. Oh, ja. ja, okay. Ja. En af vores mest almindelige... Okay, det er ikke en natsværmer, det er jo en Ja. Okay, den, den, den siger, spen, siger den, åbenbart, den, den siger den lyd med vingerne, så gør den sådan... Tss, tss, eller et eller andet. Det er virkelig, virkelig mærkeligt. Det hvis jeg sgu ikke, den kunne. Nej. Meget flot sommerfugl. Øhm, og det kommer så lidt af at hvad det hedder, vi har nogle lyttere, der har skrevet ind, at de simpelthen synes, der ikke er nok kribble krable med i hvad det hedder, ugens dyrekvist. Hvilket jeg måske godt lidt kan give dem ret i. Men altså, mængden af græshopper og crickets og det ene og det andet, der bare lyder som hinanden, det er altså kedeligt. Nu siger jeg det bare. Ja. Men det kan godt være, vi skal have noget krybdyr med, med Alexander en gang imellem, hvor vi lige tager ugens krybdyr på en eller anden måde. Vi kører noget kribble krable en gang imellem. Der er nogle, der er jo nogen lyde der, mm. men det er rigtigt. Der er, mange, der er meget stillhed blandt mange af insekterne også. Ikke? Mm. Og spindler, for eksempel, de siger jo ikke særlig meget. Altså, Nej. Det gør de sgu godt nok ikke. Øhm, kan du, men kan du prøve at forklare lidt om, fordi altså, det, der er sjovt ved de her dyr, ikke? Mm. det er jo, at de bliver født i nogle larvestadier. Ja. Og så går de i det der krysalis eller et eller andet, ikke? Mm. som er puppestadiet, mm. hvor de gennemgår metamorfose. Mm -hmm. Og så bliver de til en, en smuk lille sommerføl på den anden side. Ja. Hvad fanden er det, der sker derinde? Fordi er det ikke noget med, at de bliver sådan helt gooey nærmest? Altså det er bare ja. sådan en klump protein nærmest, der ja, så jo. går ind i en hård skal, Præcis. og så bliver den til noget andet. Den bliver simpelthen bare restruktureret. Det er helt sindssygt. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det er lidt sådan, insekter kan gå i to forskellige retninger. Ja. Der er nogen, der kommer ud, og så er de sådan basically en mini-udgave af deres voksne selv, og så skifter de... Skifter de øhm, det hedder ikke ham, det hedder exoskelet, ja. så skifter de en række gange, og så på et tidspunkt, der er de fuldvoks. Det er for eksempel mm. sådan noget som græshopper og forkyllinger, mm. hvor græshopper har ikke noget lavstadie. Øh, og så er det de andre, som har et lavstadie, og så, eller et ægstadie, lavstadie, puppestadie, voksenstadie. Mm. Og de er, man skulle tro, det var lidt åndssvagt, eller at det er sådan at det ikke fungerede. Mm. For prøv at overveje, hvor besværligt det lyder, Ja, det svarer lidt til, hvis en, en, en forkylling bliver udklækket på en eller anden måde, ikke? Mm. og så inden, at den bliver en voksenkylling, mm. så skal den lige ind i ægget igen på en eller anden måde, og så yeah. bliver det til ja, en hud eller et eller andet. Præcis, det, er, det vil virke, og man burde jo være super sårbar, når man er i puppestadie, mm. og egentlig også i larvestadie. Hvad er fordelen så ved det? Jamen, er, der, er der det, eller er det bare sådan en tilfældighed, hvor det, det fungerer? Altså, fordi det går jeg også ud fra at nogle gange, at når der bliver selekteret for fitness, så kan det også være det, fordi... Ikke fordi der er nogen åbenlyse grund til det, men det er sådan, der er heller ikke nogen åbenlyse sådan farer ved det. Det er det, der er for... Som nok er en fitnessfordel på en eller anden måde, at der ikke er nogen håbentlige svar ved det, faktisk, nu har jeg tænkt over det. Det er en kæmpe, kæmpe, kæmpe stor fordel. <laughs> de grupper af dyr, som gør det her, de mm. øh, de tovingede, altså det vil sige fluer, myg, øh, og det biller og lepidopter, altså sommerfugle, øh, det er de mest artsrige grupper, der overhovedet findes i verden, og mm. det er nogen, hvor at de har diversificeret sig lynhurtigt, og efter alt at dømme, der fungerer det her ekstraordinært godt. Det er bare pissefedt. Det er pissefedt. Det fungerer bare godt. Mm. Og det er nok det med, hvordan fan er det, at de kan udnytte mange forskellige nischer på en eller anden måde, når mm. de har det her med flere forskellige livsstadier. Ja. Så larvestadiet kan gøre en ting. Den kan for eksempel ligge inden i en møding, eller den kan ligge i en lort, eller inden i en gammel træstub, eller nede under jorden, ligesom med cikaderne for mm. eksempel, ikke? så kan de ligge dernede i mange år ja. og udnytte noget. Øh, og så på et tidspunkt, så kan de få pupser, der er man så lidt sårbar, men det kan du gøre et sikkert sted. Mm. Og så kommer du ud, og så er du lige pludselig i voksenstadiet, hvor du så kan gøre noget helt andet. Mm. Og typisk så er voksenstatet ikke der, hvor de her dyr de bruger mest tid, de bruger mest tid i larvestadiet, hvor de bare ligger et eller andet sted og bare ligger og, og møffer sig. De bare møffer og vokser så store, og nogle gange tager det for nogle dyr, altså nogle billeder, der tager det jo mere end 10 år. Øhm. Ja, er cikaderne der, som har sådan noget 17 år og sådan noget. Præcis. Hvad er det for nylig, der var det i USA? at Der var to typer sikader, ja, der uh, kombinerede sig samtidig. Hver 210. år eller sådan noget. så kører de der i nogle rytmer, og det der med, hvis det var 17. år, og de kører for skudt af hinanden, så er det meget sjældent, at de lige falder sammen. Mm. Men når de så gør det, uh, så ja, er der, bare... der plage. Ja, jeg tror, det larmer rigtig meget på ja. nu. Jeg tror virkelig, det larmer meget. Jeg tror, at det er... Er der nogle fordele ved at gå ned i stadier igen, hvor man genopbygger sig selv? Lad os, sige, hvis der, lad os sige, der er fejl, en eller anden form for genetisk fejl, eller der er en eller anden form for kraft, der har sat sig i øh, kroppen på et, jeg, en mm. lille larve, eller sådan noget. Ja, ikke? Klar, klar. Altså sådan, tømmer den så også lidt, for den lille lov til at rette sig udagtigt? Er det ligesom sådan eller et eller andet? Det er sgu da rigtig slet slække ting på. Det kan den jo gøre, i, når den går fra... Øh, lavestadion skal få pupser, mm. så inde i puppen, der har den jo mulighed for at lave sådan en restrukturering. Mm. Så ved jeg ikke, om den kan gøre det ned på niveau, hvor langt ned det går, men umiddelbart, det er den en meget god det er der ligesom kan starte computeren. Ja, ja. Ja, har du prøvet at genstarte computeren? Har prøvet at genstarte computer. Har du prøvet at få der engang? <laughs> det, er så, det er den mest irriterende sætning. Det er, når man får... Øh, eller den mest irriterende person. Det er, når man får IT-personen på røret, ikke? Mm. Og han er sådan... Øh, hvad for en printer har du connectet til? Og så ja. er man sådan her, Du skal altså slet ikke... Ja. Jeg skal bare have det her printer. Du skal ikke blande blande mine printerproblemer. Nej, men altså printerproblemer. Det, ja, det er en reel ting, jo. Altså. Det er... Apropos teknik. Øh, ja. Men... nej, Bono, det er jo en rigtig, rigtig det er jo en rigtig, rigtig spændende snak, det der med, hvorfor det overhovedet sker. Hvorfor er det blevet sådan? Mm. Det er jo mærkeligt. Men det korte svar er, hvis det er blevet sådan, så er det fordi, det fungerer. Ja, men altså, hvis du siger, at de også tilbringer rigtig, rigtig kort tid i, hvad det hedder, voksenstadiet, ikke? så er det fandme også svært at gennemgå den metamorfose inden i den voksne, hvis det tager 17 år. Ja, der er nogle af dem, hvor... Så man har jo bare udliciteret en liv livmoder på en eller anden måde, ikke? På en måde der er nogle af dem, hvor, altså hvis man kigger på myggene for eksempel, mm. der er jo nogle myg, hvor at i deres, så er de myggelarver, og så øh, på et tidspunkt, så forpupper de sig, og så bliver de til, ja, det gør myggelarver vel egentlig også, de pupper sig her, og så på et tidspunkt kommer der en voksen myg ud, mm. og den skal bare ud rimelig hurtigt, så skal den lige parre sig med en anden myg, og så mm. ligger den ikke, og så dør de. Og der er nogle voksne myg, der lever så kort tid, at de ikke engang har nogen munddel, altså de kan ikke spise. Okay, det kan simpelthen ikke betale sig at udvikle. Det er bare det. De, hvis de er der i et døgn eller et eller andet. Ja. Lige meget så kommer de med, tager de madpakken ned i maven, ud, knip, dø. Altså ligesom verdens mest uh, kendte flue, ikke? døgnfluen. Ja, som faktisk så ikke er en flue, men en netving. <laughs> så, så det er jo det. Ja, det er en hams. <laughs> ja, og det er det her. Den hedder i virkeligheden guløje men ja. vi kalder det døgnfluer. Mm. Og det er i virkeligheden er noget helt andet. Det er sådan et navn, hvor det igen har været sådan, bare stop. Ja. Nu, bare stop. Nå, okay. Skal vi til nogle spørgsmål? Jeg har også en, lille kommentar med. Det første spørgsmål, det er fra Rose, som skriver... Hej, DDT. Hej, Rose. Hej, Rose. Tak for den bedste og mest relevanteste podcast. Tak. Taktest. Tak. Taktest. Jeg har et spørgsmål angående miljø- og klimakonsekvensmæssige konsekvenser i forbindelse med valget i USA. Der er pt. kæmpe fokus på ligestilling og kvinders rettigheder, og det virker meget klart, at vi i forhold til det, ender med en handmade tale i AL, hvis Trump vinder. Jeg kan ikke forestille mig, at miljøet og klimaet får det bedre, hvis Trump vinder valget, men jeg har også svært ved at finde ud af, om og eller hvor meget klima og miljø vinder, hvis Harris vinder. Er der eventuelt noget, I kan kaste lys over? Eventuelt lidt, lidt ligesom den fabelagtige Europaparlaments Tak for det eminente arbejde, I lægger for dagen. De bedste hilsener, Rose. Og Rose, det her spørgsmål har jo lige ligget og brændt i indbakken i et par uger, fordi at på et, et talende stund, der ved jeg det ikke, og det, her, det er noget, der tager lidt tid at øh, sætte sig ind i. Så på, hvornår er det, der er valg? Det er november, er det ikke? I november? Ja. Lad os se en gang. Måske næste uge, så dedikerer vi lige en del af podcasten til at dykke lidt ind i det her. Helt kort. Mm. Indtil da. Hvis der er nogen, der ikke kan vente, så ved vi ikke nu, hvad Harris kommer til at gøre. Mm. Men hvis vi kigger på den regering, hun har siddet nu med Biden. Der har ikke været, fordi der har været skide på klimaområdet. Der er sket nogle ting, men de har samtidig også ekspanderet deres øh, fossile brændstofindvinding rimelig meget, fordi krig og alle de der sædvanlige undskyldninger. Øhm, men hvis vi kigger på, hvad der er sket med, i sidste regeringsperiode med Trump, så satte han, det var bare sådan en mærkesag for, at han bare strege så meget miljølovgivning, han kunne. Ja. Der var simpelthen ingen grænser for, hvor meget den kunne trykkes af. Men vi dykker lige ned i det. I, øhm, måske vi når det næste uge, så får jeg lige læst lidt op på det. Okay, jeg læser sgu også op på det. Og så tager jeg nogle quotes med fra Trump. Det er dejligt. Altså, der, det. Er, der er altid noget godt, der gemmer sig dernede. Ikke? Uh, om ikke andet, så er han jo underholdende. Det må man sige. Men det er måske ikke ens verdensleder, der skal være det. Og han er sådan Alex Jones-underholdende. Det Nå. er var den, her, var den her debat ikke også op forleden, fordi der var en eller anden nævnyttig, ung, blød konfirmant over fra Liberal Alliance, der sagde et eller andet med sådan noget med krig og kvinder og det ene og det andet, og dem måtte vi ikke sende ud og sådan noget. Så han skulle lave dem til fede maskiner, eller masser Strange, tror jeg, kraftet med det var. Var det ikke ham, der sagde et eller andet lignende? Det kan så godt være. Der er helt den der sag, det er øh, og alt det, der foregår over nu, og det der med abort og rulle det tilbage og ting, hvor jeg sådan... Ja, vi har da lige rykket os. Ja, ja. Så skal Jamen, vi det gik lige så tilbage. godt. Ja, det er ligesom at sige, skal kvinder egentlig have lov til at stemme? Ja. sådan, stop. Ja. <laughs> det er, der, burde, det er... der er, nogle gange, man burde kunne nedlægge veto i forhold til, hvad der bliver snakket om ind i Folketinget. Så du ja. ved, bare lige en gang imellem, bare lige kunne sige sådan, ah, den der, prøv at høre. Ja, fast. Nu, nu, stopper vi. Ja. Det er der, ja. hvor det er første gang, de siger det, så tror man, det er en joke. Og så man sådan, åh oh, fuck, det er dem, der er en joke. Men prøv at tænke på alle de altså, fantastiske ting, der er sket inden i Folketinget gennem tiden. For eksempel altså, hele underbuksesagen med Lars Bøj og Mathisen, der skulle sådan frut og prudt lidt i dem. Ja. Altså den havde vi jo, hvis der var nogen, der havde fået lov til at lukke for den for tidligt, det, ville jo heller ikke været godt. Det var en guldgruppe. Det var en guldgruppe. Hvem ved, det kan være, vi kan score os et par gratis underbukser en dag. Uh. Så vil jeg da sende en stille tak til en, LB. En lille JBS underbuks. Ja. Nå. Vil du læse næste spørgsmål op? Ja, tak. Spørgsmålet kommer fra Lasse. Hej, to dejlige hippie. Hej, Hi, Tak for et uh, helt ok program. Det er så lidt. Hvorfor er det så passivt og aggressivt? Ja, det tak er det. for et uh, helt ok program. Jamen, værsgo. Uh, jeg har et spørgsmål, som jeg håber, I kan svare på. Jeg troede, at en af grundene til, at vi fik så store gyldebaroner i Danmark, var fordi, der var... Der var, der var grænser for, hvor meget gylde man måtte sprede per areal. Så de måtte købe jord op for at kunne komme af med noget af den de gylde for de store grisefabrikker. Er det sådan, det hænger sammen? For i forhold til sygeparten, så skruer man da bare så skruer man da bare på gylde per areal, og laver en graduering i forhold til areal, for den skal jo være ved 0 ved en å, og max, og hvor, og max hvor den kan holde til det. Hvor, hvor, den kan... Du sagde det rigtigt. Og max, hvor den... Nå, okay, og max, hvor den kan holde til det. Men det er fordi, det, der var et spørgsmålstegn. Og det, ja. øh, er det allerede en ting? Slash, øh, er, det humlin, der... er det der, humlin, der er begravet? Hvis man skruer den i bund, så forestiller jeg mig, at resten følger efter uden alt muligt snak om statslig opkøb af jorder, pisse og papir. Øhm, jeg synes ikke, det er nævnt i jeres gennemgang, så jeg tænker, jeg tager helt fejl, eller er det mere kompliceret? Med venlig hilsen, Lasse. Okay. Hvis at jeg fik læst det her op på en lidt mærkelig måde, så handler det basically om, om man kan lave noget, noget regne, regnearbejde inden i, hvad det hedder, inden i, hvad det hedder, i øh, computeren, på Excel-arket, og så simpelthen sige, at øh, jeg hvad? spreder mere gyld de steder, hvor det er okay, og mindre gyld der, hvor det ikke er okay, men det alt i alt går op i sådan en gennemsnitsberegning, eller hvad? Ja, lad os sige, den første, den med gylde i Danmark, mm. ikke? grunden til, at vi fik, altså, de store, grund til, at der kom de store svineproducenter, det er jo lidt en sådan helt historisk set, der tror jeg, der er jo det i det at det godt kan betale sig at meget land fordi så får du mere hektarstøtte mm. så jo mere land du har jo flere penge får du for at have det land så hvis du har rigtigre altså du får cirka 1.900 kroner per hektar du har ikke? Mm. så hvis nu du er øh, storlandmand jo mere land du har jo flere penge får du for at have det mm. Ikke? Det er jo det, hvis, det jo du, godt. Ja, hvis du fjernede hektarstøtten, så vil du tjene penge på at lave noget, som du fik penge for. Mm. Hvor at nu kan du sagtens bare sådan... Du skal jo dyrke din land. Der er jo dyrkningspligt. Ellers så får du frataget hektarstøtten. Men det kan du gøre på mange måder. Det er rimelig nemt og at øh, tjekke den boks af. Så der kan man sige, der er jo sket det af sådan... Det er en lang historie, det her med, hvordan landbruget er kommet ud i den ekstrem, det er i dag. Men øhm, der har jo også været det med, at de har haft nogle dygtige lobbyister, de her svineproducenter, og så er det ligesom, deres interesser er forholdsvis meget blevet til tilgodeset, mm. og øh, der har kommet en masse støtteordninger og sådan noget, for eksempel hvis du skal have en stald og så videre, som er kommet dem til gode. Ikke? Så på en eller anden punkt, så har vi fået de store gyldeborgerne i Danmark, fordi at det er rigtig godt at kunne betale sig, for de har fået det sådan, på en eller anden måde, bankede det sammen, så hvis du blev kæmpe landmand, så kan du tjene rimelig gode penge. Det er ligesom at have en ejerlejlighed i København. Det kan godt betale sig. Ja. Og det kan betale sig langt til en takket være den offentlige støtte, vi giver dem. Mm. Og øh, så til gengæld er de jo rigtig søde og smadrer vores hav til gengæld. Det skal vi jo have stort tak for. Og så er der det med, hvis man kigger på treparten som er en syvpart, der er det jo også det med, at man vil lave noget øh, regulering på et eller andet tidspunkt, måske hvis ikke regeringen får smidt det i skraldespanden, så at man må. Sprede mindre gylde der, hvor at, øhm, det helst ikke skal spredes. Altså, det vil for eksempel være ved... Omkring Vejlefjord og sådan nogle steder, ikke? Jo, ja. ud til fjorder, og så vil det være ved åer og vandløb, hvor alt det her øh, overskydende kvælstof fra gylden kan løbe ned og så komme ud i vores øh, marine og vores akvatiske miljøer, ikke? Mm. Og der er det det med, hvordan det, man så vil skrue den sammen mm. i aftalen. og hvordan man vil regulere den, og om man vil give lov til, at der spredes mere gylde andre steder så. Og der skal jeg være ærlig at sige, at jeg har ikke kunne læse mig frem til det i aftalteksten. For lige der, der er den rigtig kringlet. Og jeg vil sige, at den er kringlet på en måde, hvor at... Øhm er det med vilje? Jamen, det er jo op til fortolkning. Og <laughs> hvem er med inden nu? Ja. Hvem er tættest på regeringen af de lobbyorganisationer, der sidder med i det rum? Mm. Det er Landbrug Fødvar. De har der set Jeg tror det, det var retorisk. Ja. Ja. De har der set eget parti, som ja. hedder Venstre. Mm. Så den her trepartsaftale lige nu... Danmarks Naturfredningsforening har kraft med en opgave foran, så hvis mm. de skal komme med ind og præge den lige så meget fra nu af, som Landbrug og Fødevare for de har der helt eget parti. Øhm, så jeg håber, det er ikke en, på det, Lasse? Ja. Er der ikke en mætningsfaktor for, hvor meget, altså, det kan, hvor meget der kan blive optaget ja. af næringsstoffer? Jo. Det er omkring 60 procent af det, vi spreder på marken nu. Det bliver optaget af planterne. Okay. Hvad sker der med resten? Det bliver udvasket. Okay. Og det synker ned et eller andet sted, ikke? Jo, hvis det, det, kommer an på, hvor tæt det ligger på øh, vandløb og fjorde og, mm. og kystområder. For en del, det bliver udvasket. Så, hvis... Så er det jo virkelig et præcisionslandbrug, hvis du bruger sådan cirka... Hvad er det? Det er jo næsten 80 mere, end det kan optage. Nej, du bruger omkring... Du bruger 40 mere, end det kan optage. Men det er fordi, at man har jo også... At du vil jo Nå hellere... jo, men altså er 100 procent. Forstår du mig? Øh... Hvis det kan optage 60, ikke? Jo. Ja og så de sidste 40 procent, det bliver udvasket. Men det er jo det, man vil jo hellere have for meget end for lidt, mm. og man har fået lov til at sprede rigtig meget gylde. Og oven i det, så er der jo kunstgødning, som du også spreder. Mm. Så det er jo faktisk der, hvor kvælstoffet kommer fra de to, og hvis man så siger, nej, du må kun sprede præcis det, planterne kan optage, mm. så vil de jo sige, Om, så kan vi jo ikke maksimere udbyttet, fordi hvis du for eksempel lige spreder gylde, og så kommer der kraftig regn, så bliver en del af det jo bare vasket ud. Mm. Der er også derfor, at ildsfindet har været så slemt nogle år. Det er, hvis der bliver spredt meget gylde, mens det regner helt sygt, fordi mm. så vasker hele lortet bare, eller en stor del af det, bare væk. Ikke? Det er rigtigt. Jeg vil sige, hvis man lige skal være lidt klogere på hele det kvælstof-fosfor-show, så gå ind og hør den special, vi lavede med Stig Mark her, mm. eller den special, vi lavede med Karen Timmermann. De er meget, meget, meget skarpe på det. Det er faktisk Danmarks førende eksperter. Og, øhm, De har væltet en minister. Det gjorde Timmerman. Ja. Hun var med til det dengang med uh, Gyldegate. Mm. Der kan jo ske så meget, altså. Ja, ja. Vi kan jo alle sammen komme til at sige noget, der er forkert på nu. Jeg håber, det var svar, Lasse. så ellers så må du skrive ind igen, og lige så må vi dykke mere ind i spørgsmålet, hvis det endelig er. Fordi det er sådan, du siger, om det er lidt mere kompliceret. Og det er forholdsvis kompliceret, det her. Ja. Jeg har en, en lille kommentar fra Nikolaj, der okay. bare lige skriver... Hey, hey, Nicolaj. Hej, AHMBK. Hej, Nikolaj. Hej, øh, Kommentar og ros fra en lytter vedrørende seneste afsnit, og det var 242. Mm. I nævner som I ofte gør, Ringens og det er til stor begejstring herude, hvis vi ikke kan forstå det her på mange af vores lyttere, mm -hmm. øh, nærmere bestemt rings of power, som ikke er til stor begejstring. Tak for at være på de lojale fans side og sige boo. <laughs> det var fandme så lidt man. Det var så lidt Har du fået set noget af det nu? Jamen, jeg har ikke det der. Er det ikke uh, Amazon Prime? Åh, oh, ej, der stod lige her til sidst, PS, uh, skud til BMK for at være lawmaster. Åh, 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 var det, der... Hvad hedder han, ham, der skrev der? Det vil, jeg har da ikke tænkt mig at sige hans navn Hvad, fulnavn, hedder han, hvad er hans? hans fornavn? Han hedder Nikolaj Nikolaj, Nikolaj du, behøver ikke, du behøver ikke skrive ind igen. <laughs> tak. Tak for input, ikke. Men skal du lige ind på Prime og se det der forfærdelige stykke jammer? jeg, jeg altså, se det. jeg er ved at se Game of Thrones igen. Mm. Puh, det er Hvordan godt. Hvordan går det over i Dragland? Hvor langt er du nået? Vi er lige omkring øh, slutningen af anden sæson, øh, og det var lidt samme oplevelse som jeg havde første gang jeg så det, og vidste også anden gang jeg så det, hvor de første fem afsnit, der skal, der skal lige hakkes lige i gang. Ja. Men når førsten kommer i gang. Uh, det er godt. Men anden sæson er det der, hvor at hun. Øh, Daenerys, hun er over, og der er noget troldmænd og noget. Yes. Banker, og der, like er, Carth, og der ja. er The Warlocks. Og, øh, som, en, som der aldrig rigtig bliver fuldt op på igen på en eller anden måde. Det er sådan, nu er der lige The Warlocks, Car og så er der. Magi, magi, mm. og så er der ikke magi. Ja, den kommer lige, og så er der, der er sådan. Ja, jo, det er rigtigt, men det der vi er nu, mm. det er meget spændende, ved jeg Han oh, der, den store bankmester for Carth, som også er sådan lidt, han er lidt en lurendreje. Man ved det godt lidt fra start, ikke? Man kan vil, du have, vil du have vores penge? Ja, rigtigt. man kan lugte på ham. Han er en rigtig, rigtig slem arkæl. Ja. Den er virkelig god. Jeg synes Tyrion, han er for fed. Altså, den karakter er bare... Uff, uh, og han spiller fucking godt Peter Dinklage, mm. det gør han. Det æder mig med men... ja, han er fantastisk. Og så alle de der intriger, hele det der spil, der er i det, mm. og de der sådan ultra-udtalte, næsten, ka næsten karikerede karakterer, sådan as ja. Stannis, og The Lannisters, og The North, og The Greyjoys, og alle dem, hvor de bare er sådan... Targaryen selvfølgelig også. Mm. De er sådan super karikerede, og det der spil, der indgår, det er bare spændende at se på, altså. Hvornår øh, følte du, at den begynder at falde af? Sæson syv. Det var sæson 7. Sæson 7 er lort. Ja. Og 8'erne er jo ekstremt dårligt. Er der 8 sæsoner? Der er 8 sæsoner. Og så er det sæson 8, jeg mener. Ja. Sæson altså 8, altså fordi... den sidste sæson. Ja, fordi at, at for mig, så synes jeg egentlig, det giver rigtig, rigtig god mening, når man sidder og ser det, alt det der med, at der er de her politiske intriger og bla, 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 men der ligger den her alt, altså, man kunne næsten drage en reference til alt muligt andet. Men der ligger den her kul der ligesom kommer op fra nord på på en eller anden måde, der ikke er til at forhandle med. Mm. Så på den måde, så synes jeg, det giver rigtig god mening, jo længere man kommer igennem sæsonerne, at det begynder at handle mindre og mindre om det. Og mm. de store slag, og de store beslutninger på en eller anden måde. Mm. Og det der med at komme sammen, og så ligesom kæmpe slaget mod The Night King til sidst på en eller anden måde. Mm -hmm. Problemet er bare lidt, at det kommer der, de kommer aldrig rigtig i mål med det på nogen måde. Altså, The Night King, han bliver altså overstået på en eftermiddag, og er det Jon Snow, der i virkeligheden er... Ej, jeg synes, der er så mange ting, de ikke fik... Øh nej, nej, det er øv. Det Sæson 8, den smed det hele skraldespand. Den var rigtig, rigtig ævlig. Men de andre, de var super gode. Ja. Nej, Hvor jeg har ikke mere. Nej, Jeg har ikke mere. Tak, tak for siger. i dag. Tak for i dag. Well, tak fordi du lytter med. Hej bra. Hej bra.